75. Velkommen til podcasten Udstødt. Som I kan se, så har jeg endnu en gang en gæst med herinde i studiet, og det er Peter Merlung. Velkommen til dig, Peter. Mange, mange tak. Jeg glæder mig rigtig meget til at se dig. Tak. Peter, der er jo lige sket det, som lytterne ikke rigtig ved, men jeg har ikke nogen computer, fordi jeg har været så smart at hælde noget kaffe ud over det hele. Så nu er den gået død, og så håber vi, at den kan lufttørre, og måske virker den. Ja. Det krydser vi fingre for. Havde vi nu været inden for sandheden, så havde vi sagt, om Jehova vil, ikke? Så kan det være. Hvis det nu var, at det lykkedes, og den rent faktisk virker her med et par timer, så er det fordi, det er Jehova, der har hjulpet. Det er rigtigt. Sådan er det. Det er vores tro. Kan man så sige, Peter, at hvis nu den ikke virker, så er det faktisk Jehovas straf over mig nu? Vi er Jehovas ven at se det sådan. Haha, det er han godt af. Det er Jehova, der har fået ham til at vælge kaffe ud over den. Ja, men det tror jeg nok. Det tror jeg nok, du kunne få nogen Jehovas ven til at mene. Bestemt. Og det kan man ikke forklare den. Altså det vil jeg måske også selv tænke. Haha, det har han godt af. Den onde. Jamen det er sandt nok. Det er sandt nok. Det er... Jeg kunne godt på et tidspunkt i mit liv have troet det. Ja. Jamen, du kan også godt selv huske det der. Altså, jeg kan sagtens forstå, at de ikke bryder sig om den her podcast, og det vi sidder og laver. Altså, kan du ikke selv huske, da du var godt inde i Jehovas vidner, og man så de der overskrifter på Ekstrabladet BT? Altså, hvis jeg bare kunne købe dem alle sammen og brænde dem. Sådan havde det nogle gange. Jamen, det er sandt nok. Det er sandt nok. Men altså, det er jo fordi, man lever inde i en glasklokke, ikke? Jo, det gør man. En dejlig glas, altså så længe man lever i lykkelig uvidenhed, og det må du garanteret også kunne genkende til, så er det jo faktisk fantastisk liv. Jamen det er det. Det er det. Jeg har aldrig været lykkeligere, end da jeg var i Jehovas vidner. Du har aldrig været i. Peter, det skal vi høre om. Ja. Det skal vi høre om. Men inden vi går i gang med at høre din historie, så er der jo spørgsmål fra lytterne. Ja. Og nu er min computer jo ved at tørre. Forhåbentlig. Men jeg har spørgsmålet fra lytteren her, og det er faktisk meget aktuelt. Og det er et spørgsmål, som jeg ofte får fra såkaldte værstlige. Ja. Så der er mange, der vil kunne sige, at det er lidt min historie, bare med en anden person. Nå, men det er en her, og hun har sagt, at hun gerne vil være anonym, fordi... Ja. Forskellige personlige årsager. Kære Frank Flemming, først og fremmest tak for en rigtig god podcast. Jeg lytter meget til den, og så videre. Lalala. Jeg skriver til dig, fordi jeg har et problem, og jeg håber, at du måske kan hjælpe mig. Kort sagt, så går det ud på, at min papmor er en af mine tætteste personer, vigtigste personer i mit liv. Hun har altid været mere religiøs anlagt end os andre, da hun er født katolik og opdraget lige så. Min far er ikke troende og nok nærmere kulturkristen ligesom mange andre. Det har ikke været et problem førhen, men nu har tingene taget en drejning. Min papmor er blevet draget af Jehovas vidner gennem en veninde. Så siger hun så i parentes, veninden ses kun med min papmor for at forkynde og få hende med i troen. Det er en anden historie. Min far vil ikke være en del af Jehovas vidner, fordi han godt kan se, hvordan det mere er en sekt end noget andet. Men det er min papmor blind overfor. Min far prøver med alle argumenter for, hvorfor Jehovas vidner ikke taler sandt. Men min papmor er simpelthen så overbevist om, at han og resten af verden lyver, og at sandheden kun findes inden for Jehovas vidner. Og så har han så foreslået faren der, at det er en længere besked, at de kan så gå i kirke hver søndag og leve som katolikker, hvis det er det, hun mangler. Men så taler hendes papmor nedsættende om den katolske kirke, hvilket hun aldrig har gjort før, og hun mener, at sandheden altså kun ligger hos Jehovas vidner. Og det, der er så frygteligt ved det her, det er, at hendes far nu truer med skilsmisse, på grund af, at hun ændrer sig så meget, som hun gør. Og hun ved, at det vil ødelægge familien, hvis hun bliver døbt. Fordi hun går til møderne nu. Altså hun er ved at komme rigtig godt ind i det. Læser vagtårnene. Så hun er over den fase, hvor man kun bare taler om Jehovas vidner. Min papmor ved ikke, at jeg ved det, og min far fortalte det til mig i fortrolighed. Jeg er meget fortvivlet, og jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre. Jeg vil ikke miste min papmor til
Jehovas vidne. Jeg ved godt, hun har oplevet nogle svære ting, og derfor kan Jehovas vidner virke super godt for hende. Fordi overfladisk set er Jehovas vidner meget søde og venlige mennesker, men der er bare så mange ting ved dem, som er så ekstremt. Jeg ved ikke, hvordan man kan overbevise hende om, at det er en forkert vej at gå. Vi faktisk er rigtig mange, der elsker hende, og jeg håber, du kan hjælpe mig med en løsning, eller bare give mig nogle gode råd. På forhånd, tusind tak. Håber, det kan komme et svar. Det er hendes besked til os, Peter. Hvad vil du råde hende til? Det er meget, meget svært. Det er det altså. Fordi det hun har fået at vide, at hendes venner vil råde hende fra at studere med Jehovas vidner. Og ja. Det er fordi, det er det rigtige, hun studerer. Ikke? Min yngste søn, han siger, internettet knuser religioner. Og så derfor, men noget, der hjalp mig i forbindelse med, og det er ikke så længe siden, jeg vandfloden. Altså, hvad gjorde kænguruen, da Nora lukkede den ud på Ararats bjerg, svømmede den til? Altså, det er sådan nogle ting, hvor jeg tænker, hvorfor har jeg aldrig set det før? Ja. Det er jo, altså, det er sådan en ting, hvor man, det er så indlysende. Men den vil jo også godt gælde, hvis hun var katolik, eller så mange andre religioner, der er meget bibeltro. Ja, ja. Altså, jeg har gået og tænkt over, og nu har jeg så skrevet nogle andre ting, men efter jeg har skrevet til hende omkring, det vigtigste er i hvert fald ikke at prøve at bekæmpe Jehovas vidner, ja. Altså, som hendes mand gør. Jeg kan godt forstå, at der er følelser, han frygter nu, hun er ved at komme ind i en sekt, men jo mere modstand han giver hende og taler dårligt og nedsættende om Jehovas vidner, desto mere bekræfter hende. Ja. I, at hun har sandhed. Ja, det er rigtigt. Det er dybt deprimerende. Det er dybt deprimerende. Jeg har jo selv to børn, der er Jehovas vidner, ikke? Ja. Og det er jo det samme. Altså, jeg må sige til dem, at det er jeg glad for, I er Jehovas vidner. Mm. Fordi så ved jeg, at I er lykkelige. Ikke? Ja. Det er så tragisk. Det er meget tragisk. Og jeg frygter jo. Altså, det er jo min skyld, de er Jehovas vidner. Jeg har opdraget dem til det jo. Og jeg frygter jo den dag, de opdager, at det er et falsum. Ja. At så vil de hæde mig som pesten. Jeg har faktisk ødelagt deres liv. Ja, det må du ikke slå dig selv oven i hovedet med. Det synes jeg altså personligt, det skal man passe på med det der. Ja. Fordi altså, du har gjort det i den bedste mening. Det er jo det. Ja, det er jo det, du har det. Ja, ja. Det må du altså ikke piste dig selv med. Fordi det er jo det, alle forældre gør. De elsker deres børn, og de går ud fra, i det tidspunkt, du har været i dit liv, at du har gjort det rigtigt for. Ja, har det været mormon, så var de på mormon. Ja, det var de. Eller hvis jeg har været buddhist, var de blevet buddhister. Ja. Men altså i hvert fald forsøge at være så kærlig og objektiv som muligt, og måske sige til stedmoren der, hvor jeg er glad for, at du har det godt derinde. Ja. Men mind hende om, uanset hvad du laver i dit liv, uanset hvad, så er der altid for dig. Du kan altid komme til mig, om du er Jehovas vidne, eller du ikke er det. Det er jeg sådan set ligeglad med, men jeg er der for dig. Ja. Så der er den åbning der. Ikke? Ja. Men så har jeg gået og tænkt over noget, fordi at vi er begyndt på noget nyt i podcasten, at lave noget, der hedder Tårnfalkene. Okay. Hvor vi er nogen, der ligesom så objektivt som muligt, ligesom en tårnfalk, ligesom ser tingene op fra og ned. Ja. Så går vi ligesom igennem nogle af de ting, som de almindelige Jehovas vidner ikke kender til. Blandt andet Ældstebogen. Ja. Hvor vi taler lidt omkring den der meget, meget hemmelige bog for Jehovas vidner. Og der tænker jeg, at det kan man jo også sige til nogen, der er på vej ind i Jehovas vidner og sige, jo, det er så fint, at du har det der, og du læser det, de kalder for guldbogen. Det er ligesom paradisbogen, ikke? Det man studerer med. Men ved du, at der findes en hemmelig bog, der hedder Ældstebogen? Og så kan man opfordre folk til, prøv at spørge over Rigsand, om du må få lov til at læse den. Det må hun selvfølgelig ikke, det er kun for de ældste. Ja. Men hvis du skal ind i et eller andet, så skal du, altså for eksempel Jehovas vidner, så skal du altså også kende alle aspekter ved det der, og kunne kende også de hemmelige bøger, før du lader dig døbe og sige ja. Så kan man ikke sige det til folk, ved der noget, der hedder Ældstebogen, bed lige om lov til at kigge i den, før I skriver under på kontrakten. Ja, jo, ja. Jeg er ikke sikker på, at det hjælper. Altså, det er ikke sikker, at det hjælper. Det er meget, meget, meget svært, det der. Det er det. Men men jeg tænker, lad os nu bare se, nu er det også fordi, vi sidder her og sover sig ind i Jehovas vidners tanker. Hvis vi nu tager en helt anden religion, hvis jeg vil gå ind i mormonerne,
Jamen, så ville jeg da også være glad for, at der var nogen, der fortalte mig, ved du, der er en hemmelig bog for ypperste præsten, eller hvad? Jeg mener, de kalder det for ypperste præsten. Ja. Den skal du altså læse, for at du ved 100% hvad der går ind i. Ja. Eller så en 12 eller noget andet. Ja. Altså, folk skal have lov til at kunne se de der hemmelige skrifter, før de går 100% ind i det. Det er jo sandt nok, men ældste bogen, det er jo ikke, der er jo ikke noget kontroversielt i den. Åh, det skal du ikke sige. Det kan du høre, når vi laver... ja, jeg har den liggende på computeren. Er der en udsendelse om ældste bogen? Der kommer en udsendelse. Ja. Den er faktisk, når vi har snakket sammen nu, ja, så har vi et par timer, så mødes vi som, men det foregår over internettet. Ja. Sådan, som så man laver sådan noget, et Zoom-møde. Okay. Og så har vi hver vores ting, hvor vi ligesom siger... Ja. Og igen, kunsten er jo ikke at være alt for nedsættende, alt for negativ over for Jehovas vidner, men omvendt også få det frem i lyset, som kan være til hjælp for dem, der er indenfor. Ja. Og der står blandt andet noget hemmeligt omkring, hvordan skal de ældste forholde sig til dem, der siver ud? Ja. Og en ting, der jeg synes er meget interessant, det er det der med, at de skal kunne sige mundtligt indkaldt til et møde, et dømmende udvalgsmøde. Ja. Hvis det nu er, at du har sivet ud nogle år, og så finder du ud af, ham der, han har tidligere været inden for Jehovas vidner her, men nu er han blevet set offentligt med en anden kvinde i hånden. Ja. Uha, så begår han måske på Naja. Ja. Og så er det altså vigtigt, at der står i deres bog, at det skal kunne meddeles mundtligt. Så løb din vej. Lad være med at lukke døren op for dem, hvis det er, de står ved døren, fordi så kan de ikke udstøde dig. Det er sådan nogle små tricks, eller det er meget rart lige at vide for dem, der gerne vil være i fred, ikke? Så de kan beholde deres forhold. Er du nogensinde blevet udstødt? Nej. Nej. Nej, altså jeg har jo så fået at vide, hvis jeg nærmer mig menigheden, så bliver jeg udstødt, ikke? Så det gør jeg så ikke. Altså, uformelle kanaler, ikke? Altså, da vi flyttede op til Klint der, så kom der stadigvæk Jonas med at besøge mig. Og jeg talte godt med dem. Altså, de er flinke mennesker. Ja, det er altså, det. Men så en af mine rigtig, rigtig gode venner i Nykøbing Menighed, Rolf Jacobsen, han var så ude og besøgte mig for første gang. Og der sagde jeg til ham, hvad siger I til folk i dag? Jeg mener, 75 blev ikke til noget. Hvordan kan I holde gejsten op? Og siden har de så ikke været der. Nå, det lukkede simpelthen munden på. Ja, det. Hvordan kan I holde gejsten op? Ja, men altså, de er jo smarte nu, Peter. I stedet for at sætte et årstal, som de har gjort de sidste 100 år, så inden for de sidste 40 år, så siger de bare, at det er lige rundt om hjørnet. Jamen, det har jeg også godt hørt. Det er bare... det er deprimerende, ikke? Fordi, altså, hvis man tager Bibelens eget udsagn, så er det jo sådan, at hvis man formaster sig til at fremsætte en profeti, der ikke går i opfyldelse, så er man... Og i mange år vidste jeg ikke, at Jehovas vidner havde gjort så meget ud af 75, indtil jeg hørte det der navnkundige foredrag af Egon Jacobsen. Ja. Så derfor er alt tyder på, at det, de tro og kloge tjener sætter frem, med i rette tid, viser, at Guds hviledag løber parallelt med menneskets skabelse. Så er, tror vi, så udløber de 6.000 år i 1975. Betyder det så, at nu kan vi gå ud og banke på dørene og frimodigt sige, goddag, jeg kommer fra Jehovas vidner i 75, så er det sket. Det er ikke tanken, men på den anden side set, kan vi selvfølgelig ikke sige det, vi kender ikke dagen og timen, og det kunne være, at det kom meget før, eller noget før. For når denne dato passer i oktober, i efteråret, det er 75, så er der meget, der skal være sket inden den tid, hvis han skylden skal for eksempel afklædes, Armageddon skal komme, og vi ved ikke, hvor mange måneder eller år, at Armageddon eventuelt vil tage. Så derfor kan vi ikke gå ud og sige det. Jamen, skal vi så helt sige stille, har nogen sagt, at det er bare sådan nogen, vi må viske om. Kan I huske den kampagne, vi havde sidste år i april med bladet, hvorfor tillader Gud det onde? Kan I huske den artikel, der hed her, hvor længe i nu vil det vare? Og der stod for eksempel som overskrift her, 6.000 år udløber i 1975. Og det blad blev uddelt i millioner, er der millioner, hele jorden over. Og der står ikke her i parentes ved siden af, det må jeg ikke sige til nogen, vel? Formålet var netop at få det ud omkring
fald. Så derfor sagde jeg til broren her, hvem var det forresten, der sagde det til dig? Ja, det var min lillebror, som jeg lige har sagt, sagde han. Jamen, det er rigtigt. Hvem er det, der siger det her med 75? Ja, det er jo den tro og kloge træl, sagde han. Nå, jamen, det kan være, der er en forskel, ikke sandt? Og det tror vi også, der er. Som jo var en blændende taler og en virkelig god retoriker. Ja. Ikke? Altså, jeg vidste ikke, at jeg mine sønner selv, blandt andet min yngste søn, som aldrig har været Jehovas vidne, han siger til mig på et tidspunkt, du er godt klar, at Jehovas vidne sagde 1975, ikke? Sagde nej, det gjorde de ikke. De sagde ikke, at Armageddon kom i 1975. De sagde, i 1975 har mennesket levet 6.000 år på jorden, og hvis der skal også være plads til 1.000 år rige inden for den 7.000 år i dag, så er det en naturlig reaktion jo, at så må Armageddon jo komme i nær fremtid. Ja. Ja. Men det er meget smart, det er ansvarsfraskrivelse, jamen, det er at det styrende råd gør. Ja. Ikke? Altså, det er dem, der har fortolket, de har jo lagt alt skytse i. Ikke? Det er dem, der har støbt kuglerne, og så det er brødrene, der har været kanonen skudt dem af. Nej, i dag, der siger man jo, at jeg er nødt til at bruge den her knap. Det er lige rundt om hjørnet. Det er altså smart at sige, vi sætter ikke flere årstal, det er lige rundt om hjørnet, ikke? Ja, og det har det været inden for de sidste 40 år. Ikke? Ja, altså det er jo deprimerende, at der skal det til. Mm. Altså jeg hørte også ham, englænderen, der sagde, det er den sidste tid i de sidste dage, af de sidste dage, af de sidste dage. Ikke? Altså det er ærgerligt, at man er nødt til det, men det holder folk. Den kan vi lige også tage her. Peter Nyssen snakker om det, der er Stephen Litt fra Det Styrende Råd. So the events unfolding around us are making clearer than ever that we're living in the final part of the last days, undoubtedly the final part of the final part of the last days, shortly before the last day of the last days. Det er nemlig den aller sidste dag. Ja, på den sidste dag, i den sidste time. Ikke? Altså, det er premierende. Ja, det er premierende for os, der står udefra. Måske tænker, hvordan kan det dog blive ved med at tro på det? Men på den anden side, du har to sønner, der stadig inden for Jehovas vidner, og måske kan det holde dem til ilden og gøre alt, hvad de kan for rige på grund af det her. Ja, eller i hvert fald to børn, en søn og en datter. Mm. Altså, jeg, det er ærgerligt, fordi ideen er god nok. Mm. Altså, hvad lærer du som Jehovas vidne? Du lærer, at du skal betale din skat. Du skal overholde færdselsreglerne. Du skal være en god borger i samfundet. Ikke? Det er jo alle sammen værdier, som vi vil ønske, at samfundet kunne leve efter i dagligdagen. Mm. Ikke? Altså, jeg bruger så tit den der tanke, eller beretning der, hvis jeg tog til Uganda, hvor Jehovas vidner, hvis de er forfulgt, stadigvæk lever, ikke? Mm. Så kunne jeg gå ud i lufthavnen, der samles de nemlig ude, fordi der kan de samle større grupper, uden at vække opmærksomhed. Og jeg så gik ind og sagde, ja, jeg hedder Peter Merlum, jeg er de Jehovas vidne fra Danmark. Så ville de blive helt ovenud begejstret og sige, er det rigtigt? Er de Jehovas vidne fra Danmark? Har du ikke lyst til at komme med os hjem? Ja. Ikke? Og så vil man blive beværtet af hele menigheden, ikke? Ja. Fordi, og det er lige meget hvor i verden jeg kom. Ja. Hvis jeg siger, at jeg er et af Jehovas vidner fra Danmark, så vil alle tage imod mig og åbne deres døre. Og det synes jeg da, det er noget positivt. Det er da fantastisk. Men det der er det sjove, det er jo, at mens man er i det, man får jo at vide hele tiden, at det er sådan særskilt for Jehovas vidner. Men min erfaring efter at gå ud er, at mange af de der mindre religioner og sekter, de har præcis det samme. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Jeg havde en gæst fra, der havde været i mormonerne. Ja. Han fortalte nøjagtigt det samme. Ja, ja. Han har stået i USA i en eller anden by, og så havde han ikke nogen penge. Og så han, der var en mormonkirke, og så går han ind. Ja. Jamen, kære bror, og hvad står her? Har du penge? Ja. Fuldstændig rigtigt. Ja, ja. Og det er da dejligt, at det findes, men det er altså ikke kun for Jehovas. Nej, det finder man jo først ud af bagefter, fordi det er nøjagtigt det samme inden for Hells Angels. Ja. Ikke? Og de kalder også hinanden brødre. Ja, det er rigtigt. Jeg ved ikke, om de kalder kvinder deres søstre. Og du kan se ham, Jynke, der, da han havde lavet sit
mor der, der tog han til Canada og blev indroderet og blev betalt og det hele af organisationen, ja. Det er også vidt, jeg husker. Rundske, ja. Det er rigtigt. Så selvfølgelig, altså, det er noget, der kan lade sig gøre inden for mindre samfund. Man tænkte, at det kunne lade sig gøre over hele verden, ja. For alle mennesker, det ville jo have været vidunderligt. Det er en skøn illusion. Hvad gør man, når man skal rømme sig? Så flytter det bare hovedet væk fra mikrofonen, så jeg... Perfekt rømmet. Det var simultan rømning, kunne du høre det? Kære Peter, er du en af dem, der er som helt lille vokset op i Jehovas vidner? Ja, det kan man ikke umiddelbart sige. Og dog, min morfar, han studerede med en salvet bror i Kalundborg, der hedder Daniel Nielsen. Salvet bror, må vi lige skynde os at sige til dem, der ikke ved, hvad det er. Det er en af dem, der har det himmelske håb. De hører til de 144.000. Langt, langt de fleste, 99,9%, hører til den store skare. De skal leve evigt her på jorden. Godt. Tilbage til den salvede bror. Han studerede med min morfar. Og min morfar var sådan et menneske, der vidste meget. En dag kom Daniel Nielsen til min morfar og sagde, så Sigurd, nu skal vi ud og forkynde. Og så havde han en grammofon med. Og så sagde min morfar, stop. Så var det løbkørt. Men min mor bevarede interessen for Jehovas vidner. Og da jeg var 7, 8, 9 år, der studerede hun med en søster, og hun sørgede sig for, at der var en ung mand, der studerede med mig, så en anden ung mand, der studerede med mig. Så gennem hele min barndom, der kom et ægtepar, der studerede med min far og mor om aftenen, mandag aften der, ikke? Og jeg kom så i lære som møbelsnikker og flyttede på lærlingkollegie, og så var jeg sådan set ude af det. Altså... Men fortsatte dine forældre så? Mine forældre fortsatte, og mine søskende fortsatte, og sådan, men de blev aldrig jordsætter. Nå. De fortsatte, men det stoppede, det løb ud i sandet. Min far døde, da jeg var 18 år, og det intensiverede jo min mors ønske om at blive jordsætter, fordi så kunne hun jo se ham i den nye verden og alt det der. Men efterhånden så, jeg ved ikke, hvad der skete, jeg havde ikke så meget kontakt til min mor og min familie dengang, fordi jeg boede på lærlingkollegie, og jeg havde lært min kommende kone at kende, og det ved man jo, den unge mand, han flytter jo til konen og til svigermoren og alt det der. Så, men i hvert fald, de kom aldrig med, og mange, mange år senere, det kan vi komme tilbage til, der skete så det, at jeg boede så i Ganløb, på Ganløsekanten, og nogle gange, vi boede på sådan en markvej, nogle gange kom der Jehovas vidner ud for køen og sådan noget, inden min kone sagde, skal vi ikke gå ud og snakke med dem? Hun vidste jo godt, at jeg havde studeret med Jehovas vidner, ikke? Skal vi ikke gå ud og snakke med dem og høre med dem, hvad de vil og sådan noget? Nej, det synes jeg ikke, vi skal. Det kommer der ikke noget godt ud af, Sonja. Og så en dag, jeg arbejdede på det tidspunkt som snedker for en byggematador, der hed Kai Wilhelmsen om Farum. Og en dag, jeg kommer hjem fra arbejde på min knallert der, så står der en mand og taler med min svigermor. Vi boede hos min svigermor. Og så siger så min svigermor, det må være noget for dig, Peter. Og så smuttede hun. Så slap hun af med dem. Så hang jeg på Otto Stubbe. Nå, Ole Stubbes far? Ja, nej, hans onkel. Hans onkel? Nå, hans onkel, okay, ja. Otto Stubbe. Og jeg kan huske, han sagde til mig, for jeg siger til Otto Stubbe, jamen vi lever som jordsmidner. Altså vi tjener ikke, og vi myrder ikke, og vi betaler vores skat. Og, men var I gift? Nej. Så lever I jo ikke som jordsmidner. Nej, men altså det er jo... det sagde jeg jo så også til ham, når giftermål er jo... Ja, det er en institution, ikke? Men han sagde så til mig, ved du hvad, Peter, kan du se den her 100-kroneseddel? Den er udgivet af den kongelige danske mønt. Du kan lave en 100-kroneseddel fuldstændig magen til. Men hvis ikke den er udgivet af den kongelige danske mønt, så er den falsk. Og det er det samme her. Du kan leve fuldstændig som i hovedet. Men hvis ikke du kommer i menigheden, hvis ikke du går ud og forkynder, så er det falskt. Okay.
Okay, jamen så begyndte jeg at studere Sandhedsbogen, som den hed dengang. Ikke? Mm. Den lille blå, den lille blå bombe. Den blå bombe, der. Ja, den kan jeg godt huske. Jo, og vi kunne se, vi kunne se, hvor rigtigt det var. Ikke? Når du siger vi, så var det både dig og din daværende kone, Sonja? Ja. Nå. Altså, vi havde prøvet noget før, altså min kones fætter, han hed Asger Lorentzen, og han studerede sådan okkultisme og Ron Hubbard, Scientology, ikke? Og han lavede faktisk sit eget religiøse samfund, Asger Lorentzen der, der hed Den Gyldne Cirkel. Og jeg kan huske, på et tidspunkt giftede han sig med den pige, han havde et barn med, fordi han søgte et embede i Farum som præst. Han var ikke uddannet teologi, men han var kendt med i historie, og så kunne han blive præst. Men med et eller andet tillægs. Og så giftede han sig med hende, fordi så ville der være en større chance for, at han fik embedet, ikke? Og jeg siger til ham, Asger, du tror ikke på det. Jamen, det var ikke det, det handlede om. Det, der handlede om, det var at få minden til at tro på det. Mm-hmm. Okay, ja, ja. Men han fik ikke jobbet, vel? Men så lavede han så bare sit eget religiøse samfund, ikke? Så vi havde prøvet af nogle andre ting, og også kunne se, det kunne vi også godt se, det var rigtigt, ikke? Men I endte alligevel med at forfølge det der, og komme til møderne, og endte også til sidst med at blive døbt. Jamen, det var helt utroligt, altså, når jeg tænker tilbage på det. Fordi vi havde ikke bil på det tidspunkt. Vores rigssal lå i Frederikssund. Det var 20 km fra, hvor vi boede. Så de kom og hentede os. Dem, der studerede til sidst, også flyttede sig til Bjerringbro. Og så var der så nogle andre, der overtog studiet med os, ikke? De kørte fra Svestrup, de kørte 20 km hen til os, tog os ombord, og så kørte de 20 km ud til Frederikssund og Rigsdal, kørte hjem med os 20 km og kørte hjem til sig selv. De kørte 80 km hver gang, at de skulle til møde, bare for at få os med. Og det skaber på en eller anden måde et afhængighedsforhold, ikke? Mm. Og nogle gange så havde min kone ikke rigtig lyst, så vi slukkede lyset og gemte os, ikke? Og vi havde frygteligt dårlig samvittighed bagefter, ikke? Tænk, de havde været helt ude af os. Ja. Kørte en lang, lang vej for os, med, og vi var uvist utaknemmelighed med barn. Men det er fordi allerede dengang, Peter, kunne du se også med Sonja, altså de møder var jo altså ikke det mest spændende i verden. I kedede jer lidt, og de var da meget søde, men selv møderne. Jeg synes møderne var interessant. Men alligevel gemte jer nogle gange, I gad ikke komme med. Jamen, det var fordi vi... Ja, hvorfor var det? Altså, det var fem møder om ugen, ja. Ikke? Ja. Altså, og vi var søndagsmøde, torsdagsmøde, og så gruppestudie, ikke? Ja, om tirsdagen. Om tirsdagen, der. Altså, vi så frem til den dag, hvor vi ikke hed Peter Merlung og Sonja Merlung i menigheden, men hed bror og søster Merlung. Det så vi frem til. Sådan så, at I kunne få det der fællesskab, ja. At nu var I ikke bare Peter og Sonja, nu var I bror og søster. Nu var I bror og søster. Og det gav også noget i dig, den der følelse af, at jeg skal være rigtigt inde og hedde det samme som de andre. Ja, altså det gav en samhørighedsfølelse, ikke? Og vi var, altså, der skete mange ting, som ligesom bekræftede mig i, at det her, det var noget særligt. Min mor, hun sagde gerne, hun var også på det tidspunkt, studerede hun jo også, ikke? Og hun sagde, Peter, de mennesker, det er guldet. Det er guldet. Altså, du finder ikke nogen, der er så retskaffende, du finder ikke nogen. Og det synes jeg ligesom, jeg kunne genkende, ikke? Altså, jeg kan huske en lille episode, vores menighedstjener, jeg kunne ikke tie stille på mit arbejde. Det her fantastiske her, der blev jeg fyret. Ja, du blev fyret? Kai Wilhelmsen fyrede mig der, ikke? Nej. Og så gik jeg jo arbejdsløs, så kom menighedstjeneren til mig, det var ham, der førte an i menigheden, så kom han til mig, og så siger han så, Peter, hvad med at begynde at gøre rent? Mm-hmm.
Nej, han sagde, hvad med at begynde at blive selvstændig? Selvstændig? Nej, det havde jeg godt nok ikke lyst til. Og så sagde han, jamen, altså, hvis du bliver selvstændig, så kan du trække din bil fra i skat, og du kan, hvad hedder det? Der er mange fordele med at være selvstændig. Ja, men hvad skulle jeg? Du kunne jo begynde at pusse vinduer. Vi havde i menigheden en meget, meget, meget dygtig vinduespusser. Han var også meget billig, så alle andre vinduespusser var ret sure på ham. Han pressede prisen. Og der siger så, nu skal vi ikke den. Han er nok død i dag. Men altså, hvad han siger, han siger så til mig, tal med ham. Tag med ham ud, og så kan du da lære at pusse vinduer. Og lære at give tilbud på vinduespusning og alt det der. Jamen, det var da fint. Så jeg tog med ham ud, og jeg havde stået 4 år i lære som snedker for at blive møbelsnedker. Men du stod og lærte 4 timer som vinduespusser, så var jeg udlært vinduespusser. Og broren der, han siger til mig, ja, nu burde jeg jo sådan set dele min forretning midt over og sige, Peter, hvilken halvdel vil du have? Ligesom nu, hvad hedder han, Lot, ja. Abraham og Lot gjorde i sin tid. Du, hvis du går til venstre, så går jeg til højre, ikke? Men det gør jeg ikke, Peter. Du må selv finde dine kunder. Nå. Og så opbygger jeg en lille vindue på sammen der, menighedstjeneren der. Vi havde stadig ikke bil, jo. Han siger så til mig, du bliver nødt til at finde bil, Peter. Så kan I komme ud og passe arbejde, og så kan I også køre til møderne og sådan noget. Ikke? Okay, og jeg leder, og fandt så en folkevogn, sådan en boble der, over i Måløv. Der var en, der havde, den var til salg derovre for 12.000. Og ham der menes, eller jo, han hedder jo den præsiderende, han siger, han var ligesom en far for mig. Altså, han passede på mig. Mm. Ikke? Han kom også senere og sagde til mig, jeg har en virksomhed, jeg gør rent på, som jeg lige ved at miste, fordi dem, der passer det for mig, de gør det ikke ordentligt. Hvis dig og Sonja vil passe den, så, hvad hedder det, så skal jeg prøve, om jeg kan få den. Og så, det var kanont. Altså, så vi fik et job ude i Ballerup, vi tog ud og værme. Vi havde 2 timers arbejde om dagen, og det kunne vi leve af. Ja, det er fantastisk. Men det har du fuldstændig ret i. Altså, der er et der fællesskab, hvor man også hjælper hinanden, og det gælder også mormonerne og sådan ja, og så videre, at de hjælper hinanden. Ja. Men det er da skønt det der med, at man kan få hjælp, eller ligesom inden for frimurerordenen, ja, ja. Der har de jo også det der fællesskab, og man støtter og hjælper hinanden. Fuldstændig rigtigt. Peter, jeg sidder og tænker på, da du kommer rigtigt ind i Jehovas vidne, og Sonja kommer med, og I ender med at blive døbt, ja. Der begynder I jo også at gå i forkyndelsen. Ja. Hvordan havde du det med det? Oh, jeg elskede forkyndelsen. Nå. Det eneste, jeg savner ved Jehovas vidne i dag, det er tjenesten. Okay. Altså at gå ud og finde mennesker, og de kommer ud fuldstændigt med mel på hænderne, og sige, goddag, jeg hedder Peter Mernum, jeg kommer for at høre, om du kunne tænke dig at leve evigt. Altså, det der at få folk ned på jorden igen, ikke? Eller man kommer ud og ringer på de der dørtelefoner, så er en, der stikker hovedet ud op på 3. sal. Vi gider ikke tale med jer. Okay, hvor bor du hen, så skal jeg sørge for ikke at komme ind til dig. Men de andre vil meget, meget gerne tale med os. Tro på det, Peter, tro på det. Hold på hjertet. Ud af 100, hvor mange samtaler fik du så? Ja, 2-3 ja, stykker, ikke? Ja. 2-3 stykker. Men jeg tror også, det var du havde rigeligt. God til at dømme folk, bare jamen, ved det rolige stemme. Jamen, det var rigeligt. Det var rigeligt. Altså, en god samtale. Det kunne, jeg kan fortælle dig, at jeg havde en dame, der sagde til mig, hun ville meget, meget gerne læse bladene. Så hvis ikke hun var hjemme, om jeg så ikke kunne lægge vagtunderen op i ens postkasse. Men selvfølgelig gik jeg op og bankede på hver gang. Mm. Og en dag så bankede jeg på. Hun boede på Johannes et eller andet vej på Frederiksberg. Borgmester Johansen et eller andet. Ikke? Nå, så bankede jeg på, så kom hendes mand ud. Så siger jeg så, din kone plejer, eller damen, der bor her, plejer at tage imod bladene. Jamen, hvis du kan klare, hun er ikke hjemme, hun er i Aalborg. Hvis du kan klare rådet, så giver jeg dig gerne en kop te. Nå. Nå,
Det var da dejligt. Ja, det jeg kom indenfor, han gik ud og lavede te. Ikke? Der var træ på loftet, der var træ på væggen, sådan profilbræt, og det lignede sådan en cigarrisk. Så gik jeg ud til ham, og så siger jeg, du er måske sneaker eller sådan noget. Nej, han var skuespiller. Nå. Skuespiller, så gik jeg ind i stuen, og siger, for shit, mand, hvem katten kan det være, ikke? Og jeg anede ikke, hvem det var, vel? Og jeg, op til sidst måtte jeg krybe til korset, og gik ud til. Jeg kommer jo meget sjældent i teateret. Det er meget sjældent, jeg sker, så jeg kender ikke sådan, jamen, han havde også indspillet mange film. Wow, mand. Og du kan slet ikke kende ansigtet? Overhovedet ikke. Til sidst måtte jeg jo sige til ham, hvad hedder du egentlig? Jamen, han hedder Bort Ove. Nå, Bort Ove, ja. Høj, slank, tynd mand. Han blev rigtig kendt fra i den der serie, der foregik på hospitalet. Ja, Ride der. Der havde han sådan en klam rolle der. Han havde som regel sådan nogle ubehagelige roller, ikke? Ja, men han var et fantastisk menneske. Jeg havde mange. Det viste sig på et tidspunkt, at han også studeret med Jonas Madner. Nå. Og han var nordmand. Mm. Og da der havde været stævne i Norge, så var han gået op på hovedkontoret i Norge og havde sagt, der er tre spørgsmål, jeg godt vil have svar på nu. Og vi siger, han var så meget teatralsk. Vi siger, han stillede sig midt i rummet. Ikke? Der er tre spørgsmål. Hvis I kan svare på dem, så bliver jeg døbt i morgen. Nå. Det kunne så ikke svare på det, han blev aldrig døbt. Men han var skuespiller, så han kunne de meste åbenbaringer udenad. Nå. Det var helt vildt. Og vi havde nogle fabelagtige gode diskussioner om, eller dialog, vil jeg kalde det. Nå, så du kom flere gange til ham? Hver gang der var sådan lidt dødvand, og sådan, så tog vi over til ham. Han inviterede altid ind. Men du fik ham aldrig med til møderne? Nej. Okay. Han var forbi det der. Nå. Altså, han fortalte, hvordan Erik Jørgensen havde været ude og besøge ham, ikke? Og der havde været et helt kor af alst derude for. Han ville jo være en rigtig god haner. Han ville være en rigtig god fisker. Så, ja, men nej, det men jamen altså. Nej, hvor er det sjovt. Bort Ove, tænker han har været lidt engageret. Jamen han var så engageret, så han fandt ud af, at det var sandheden der. Og derfor stoppede han sin skuespillerkarriere og begyndte at studere teologi, fordi han ville vise præsterne, hvad Bibelen virkelig lærte. Ikke? Mm-hmm. Og som han sagde der, da han havde gået på teologisk fakultet i et par år der, så opgav han. Det var ligesom at slå i en dyne, sagde han. De ville overhovedet ikke høre noget som helst. Så fortalte han, så jeg blev prædikant. Og så siger han, prædikant for hvem? Det var sådan en freelance-prædikant. Ja. Så, hvordan det? Jamen, altså, hvis der var Luthers mission manglet en til at prædike, så prædikede han for Luthers mission. Og hvis pinsemissionen... og han siger så og så fortalte han, jeg husker tydeligt min sidste prædiken. Jeg stod over i London. Jeg ved ikke lige, hvad den plads hedder, hvor man stiller sig på en ølkasse. Speakers Corner. Speakers Corner, ja. Der stod jeg og talte dundertal til min mine. Der var sådan en lille mine, der stod nede for og lyttede til mig. Ikke? Og så pludselig midt i min prædiken der, så tænker jeg, det er fuldstændig ligegyldigt, om jeg står her, eller jeg ikke står her. Hmm. Der sker jo intet. Så jeg steg ned af kassen og tog den under armen og sagde, find jer en menighed. Nå. Og så tog jeg hjem til København og gik op i Skuespillerforbundet og spurgte, om jeg havde en rolle til mig. Og så kørte det. Ej, det var da en hemmelig historie omkring Bort Ove. Ikke fordi jeg kendte så meget til ham i forvejen. Nå, men Peter, udover Bort Ove, så du har haft rigtig mange gode samtale. Jeg synes altså også, det er fantastisk. Når man en sjældent gang møder nogen, der har været i Jehovas vidner og har nyt at gå i forkyndelsen, og ligefrem savner det. Altså alle de der smækkede døre og folk, der råbte, jeg er vågen, skrid med jer og alt det der, ja. Det påvirker dig ikke? Overhovedet ikke. Nej. Overhovedet ikke. Jeg kan huske, jeg gik på gadearbejde, og jeg var lidt chokeret, så var en ældre dame, der sagde til mig, de der blade bruger jeg til at tørre røv i. Og så sagde jeg til hende, ved du hvad, de er meget, meget bedre at bruge i pejsen. Du kan simpelthen tænde op på dem. Åh, hvor er det godt.
Og det skal vi nemlig også have med. Jeg har nævnt det et par gange i podcasten. Altså, generelt er Jehovas vidner jo ret humoristiske, synes jeg. Altså, det også har jeg bare været heldig, men de menigheder, jeg har været i, man kunne godt lave lidt sjov, og hvis der kom nogen, der sagde, altså værstlige mennesker råbte, man kan lige forvente sig noget ironisk eller et eller andet sjov tilbage, for folk til at smile, ikke? Fordi de tror, at nu går man græden derfra, ikke? Altså, så gå højt humør og ligesom kunne tage de der. Og ved du hvad, jeg har også brugt det. Jeg underviser jo på sådan en transportskole, og underviser blandt andet chauffører, taxichauffører. Ja. Og der har de 2 dage, hvor de skal have om service og konflikthåndtering. Ja. Og ved du hvad, hver gang, det er ikke noget, jeg planlægger, men hver gang kommer jeg til at tale omkring det her med, at jeg har været Jehovas vidne, og opleve de der konflikter. Selvfølgelig. Og det er jo også noget, vi har lært af de positive ting. Altså det der med, at når folk råber af en, at man ikke skal tage det personligt. Det er ikke dig personligt, Peter, de ikke kan lide. Det er det, du står for. Og det har jeg jo egentlig lært allerede lang tid før, jeg skulle til at undervise i konflikthåndtering. Fordi der er jo mange konflikter i det, og kunsten er at kunne få det fejet væk og have ligesom sådan lidt filter. De skal ikke have lov til at ramme. Nå jo, men der var en bror i den første menighed, vi var i, det var Stenløs menighed. Der var en bror der, som havde et headhunterfirma. Og han brugte, siger de i hvert fald, håndbog for teokratisk skole til at uddanne de der direktører, eller hvad han headhunter forskellige steder. Mm-hmm. Stemmeføring. Så stemmeføring. Ja. Ikke, argumenter, ja. Den har jo desværre, den har de aflyst, den der teokratisk skole. Den findes ikke mere. Nej, det er jo. Og det private bogstudium, som jo også var rigtig hyggeligt, men sluttede med noget lavkage og noget kaffe. Jeg kan godt sige det. Jeg var gruppetjener, og vi havde altid kaffe efter mødet. Ja. Alle sammen. Og nogle gange var kaffen bagefter langt mere sjovt og hyggeligt end selv gruppestudiet. og alle ville over i min gruppe, fordi der hyggede os jo. Jamen, det var det. Jeg havde et folkevognsgrupperåd, ikke? Og det havde en anden bror i gruppen også, og så kunne vi fylde hele gruppen ind i den, og så kørte vi ud og skulle forkynde, og så havde vi kaffe inde i den her folkevognsgruppe, og så sad vi og hyggede os og drak kaffe. Og jamen det var jo, altså... Det var simpelthen så dejligt. Det var især pauserne, jeg holdt mig af, for jeg brød mig altså ikke om at gå fra dør til dør, Peter. Jeg gad at sige det, jeg synes, det var ubehageligt, og det var meget langsomt. Men det der med, at man så holdt en pause, så skulle man mødes over på en lille café og få lidt rundstykke og lidt kop kaffe. Og har I haft nogle gode oplevelser? Ja, vi har da fået afleveret 2 blade og en samtale og så videre. Og så trækker man måske, når jeg siger mand, så mener jeg, så trækker man tiden lidt, ikke? Så efter 45 minutter. Nå, nu skal vi også videre, vi skal have den sidste time. Ja, men pauserne kunne jeg altså også godt lide, når man gik i tjeneste. Men Peter, nu har du egentlig afsløret der, når du siger, at du er gruppetjener, fordi vi har jo ikke mødtes før. Jeg kender intet til din baggrund. Nej. Men jeg kan jo så forestille mig, at du har gået den rigtige vej, så du blev menighedstjener, og så er du endt med at blive ældste. Ja, det er rigtigt. Hvor lang tid var du ældste, inden du forlod dig? Jeg var vel ældste i en 12-15 år, jeg tror. Altså... Jeg blev ældst i Slagelse menighed. Ja. Omkring 80, 75, 80? Ja, omkring 80, ja. Ja. Og det var jo ikke så mange år efter, at de havde genindført ældsteordningen. Nej, det var... 74, tror jeg, det var. Før det havde været mindestjenerordning. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Og Peter, der er jo altid nogen, der skriver til mig omkring det der med, hvordan var dit liv som ældste og så videre. Fordi der er jo alle de der udvalgsmøder. Altså, havde du det nogle gange dårligt med, hvis du var med til et udvalgsmøde, hvor du var nødt til at sige til en bror eller en søster, vi er nødt til at udstøde dig. Vi føler ikke, du angrer nok. Har du haft sådan nogle oplevelser? Altså, jeg har ikke selv... Jo, jeg har faktisk været med til at huske. Nå, nu kommer alle skeletterne frem, hva'? Nej. Altså, jo, det kan man godt sige, skeletter selvfølgelig. Vi havde en søster, en lille søster i menigheden, som havde været sammen med en ung mand. Det var jeg så ikke med til. Hun blev udstødt. Bang! Ja. Så var der en ung bror i menigheden, som passede mikrofon, og hans far var ældste også. Og han flyttede sig sammen med en ung dame.
frygtelig historie, fordi ham, hende, søsteren, der blev udstødt, der er ham der. Ældstebroren. Ældstebroren der. Der var han med til det. Da så hans egen søn blev udstødt, så gik han fuldstændig krasat. Ja. Altså, jeg kan huske, og de appellerede jo, ikke? Og vi sagde, jamen, helt ærligt, du var selv med til at udstøde den unge dame, der har lavet noget, og hun var engang, hun har bare haft et indgangsforestilling, ikke? Ham her, din søn, han er flyttet sammen med en anden, og det var fuldstændig grotesk. Og hvad hedder det, jeg kan huske, han var ikke Jehovas vidne. Nå, siger jeg så. Han har været forkyndt hele sit liv. Ja, men det var mig, der har skrevet rapporten for ham. Han er aldrig forkyndt. Det er mig, der det, det. Fordi jeg synes jo, man skulle skrive noget for ham. Ah, siger jeg så. Jamen altså, så det er fuldstændig det er grotesk. Fordi der sker så det, at ham der, broren, han havde gode forbindelser til Betel. Og Betel skriver et brev til menen, at vi skal genoptage den her unge mand. Nå. Og det nægter vi. Og altså, der fik jeg mit første knæk, med at sige, ikke? Fordi næste gang, vi havde kredsøgelsesmand, det var en ældre bror, der hed Louis Møller. Ja, tror jeg, han er død. Dødens engel kaldte de ham. Ja, han var hård. Satan, man. Ja. Nå, men han kom, så skulle der jo være ældstemøde efter mødet der, ikke? Og han siger så, ja, vi har en sag kørende her. Der er nogen her i ældsterådet, der ikke følger trædens vejledning. Og vi vidste jo godt, det var mig og Leif og så en tredje bror der, ikke? Og så siger vi så, jamen det er jo, det kan vi ikke lave om på. Hvem var i det udvalg? Og så rakte jeg fingrene op. Ja, og du hedder? Ja, det ved du jo godt, siger jeg. Du hedder? Jeg hedder Peter Merlung. Peter, skrev han sin sort. Jeg kan godt se dig. Jeg kan blive så edende ond i dag, når jeg tænker på det. Altså, jamen, ham Louis Møller har jeg hørt mange historier om. Han er, de kalder ham dødens engel, ikke? Ja. Halleluja, Møller. Ja. Ej, men altså... Altså, det er jo første gang, hvor jeg virkelig tænkte, nej, der er et eller andet galt her, ikke? Altså, det var en magtdemonstration ud over alle grænser, ikke? Mm. Altså, de skulle nok... Og vi nægtede selvfølgelig. Jamen, så var der bare et andet udvalg, der blev nedsat, som så genoptog ham, ikke? Jamen, du har fuldstændig... Altså... Det er så mange historier. Det er jo ikke en indgangsforestilling. Det nej, alle det menigheder har jo deres ældste råd. Og lige så snart din ældstes egne børn, det går ud over, så bliver der sat alt i stilling for, at vi skal beskytte. Det er så deprimerende. Det er så deprimerende. Jeg kan huske, jeg har været med til at udnævne mange ældste også, ikke? Mm. Og jeg er altid blevet skuffet. Lige så snart de blev ældste, så skiftede de total karakter. Ja. Så var de minimalistiske, og det var så ulækkert. Så længe det ikke gik ud over deres egen børn. Ja, men også det, at de ork, de havde jo 20 timer i tjenesten, ikke? Og de svarede til møderne og alt muligt andet, ikke? Og de var så ydmyge, så det drev ud af ørerne på dem, ikke? Lige så snart de blev ældste, så gik de rundt med løftet hage, og skulle til at bestemme over menigheden. Det var så ulækkert. Det var så ærgerligt. Det er så ærgerligt. Jeg har aldrig nogensinde, alle de ældste, jeg har været med til, og det gjorde jo også, at jeg ville ikke være med til at udnævne, fordi det var karaktermor hver gang. Ikke? De ændrede simpelthen personlighed nærmest. Ja, skrækkeligt. Men det er det, når man giver mennesker magt. Ikke? Vi har historien med Jeppe på bjerget. Ikke? Og lige pludselig så har de fået den der mulighed for, at nu er jeg med til at bestemme over det. Og kan godt lide, at folk er lidt bange, og jeg har snakket med den og den bror. Men det der med, at de ældste beskytter deres egne børn, det er altså en nærmest lige for, at det er en offentlig hemmelighed blandt Jehovas vidner. Og det har jeg selv set. Var der andre ting? Altså, det var ligesom med dig, som med mig, at det var, da man var i som ældste, at det gik op for en, der var meget hykleri, og der var noget, der fungerede. Jeg kan huske, vi skulle
de ældste holdt jo offentlige foredrag. Og det er der meget prestige omkring. Det at være offentlig foredragstaler, det er noget, der styrker ens selvtillid. Ja. Men kvaliteten af foredragene blev dårligere og dårligere. Ikke? Vi havde nogen, der bare læste op. Ikke? Det var bare højt læsning. Ikke? Mm. Og så skulle vi så holde et foredrag i vores egen menighed, og så skulle tre ældste karakterer. Ja. Og første gang, der var en negativ karaktergivning, så gik broren totalt amok. Ja. Ikke? Nu havde han været på teokratisk skole hele sit liv. Han har aldrig fået andet end gær. Og nu blev den sablet ned for dig. I stedet for at tage det som en god og konstruktiv kritik. Og der var en anden, hvad hedder bror. Vi sad her og talte sammen, så var der en anden bror, der hvad hedder det, sagde, jamen, han personligt glædede sig altså til, når han skulle opholde foredrag. Og så ville han glæde sig til at få den der konstruktive kritik. Jeg kan godt sige det, da han holdt sit foredrag. Der var det simpelthen det værste gang høl, og han fik jo kritik. Han blev så tosset, så han skiftede mening. Og Peter, igen, altså helt ærligt. En ud af 10 foredragsholdere var også sådan bare tilnærmelsesværdigt interessant og spændende at høre på. Ja. Langt de fleste var jo drønkedelige. Ja. Det var det altså. Jamen, det er sandt. Ikke, det var det. Det er sandt, de tårer, ikke? Altså, jeg kan huske, hvad hedder han? Christoffersen. Ja, en af Blomstrødderne. Ja. Han var jo kredsmand i mange år, ikke? Ja. Og han ringede til mig en dag og siger, Peter, der er et punkt på stævnet. Det er kun på et kvarter. Har du lyst til at tage det punkt til næste stævne? Og så siger jeg til ham, jamen det ville det være en stor ære at få lov til, bestemt. Hvad skal det handle om? Jamen det skal handle om tjenesten og sådan noget der. Men det er det eneste foredrag, der ikke er prøve på. Hvis man jo prøver på alt. Det er det eneste foredrag, der ikke er prøve på, så jeg vil godt have, at du har fuldt manuskript. Og jeg har aldrig kunne bruge fuldt manuskript. Men jeg sagde selvfølgelig, jamen, jeg skal nok lave fuld manuskript. Det skal jeg ikke tænke på. Og 14 dage før, at vi skulle op, der var han op til stævne på Færøen, der ringede han til mig og sagde, det der foredrag, har du manuskriptet på det? Ja, det har jeg. Kan du sende det til mig? Dengang var der ikke sådan meget med kopier og sådan noget. Der var en e-mail, du lige kunne sende. Men det er godt nok. Altså, hvad hedder det? Og så holdt jeg et foredrag på kvarter nede i Herlufsmagle. Og jeg fortalte faktisk bare en vittighed. Ikke? Den tog så et kvarter at fortælle. Den handlede om, hvordan, når den nye verden er blevet oprettet, ikke? Så de første, der opstår, det er jo trosheltene. Moses og de der. Ikke? Og forestil dig, at du sidder der, og Moses er opstået, og så siger Moses til dig, levede du i endens tid? Ja, det gjorde jeg. Okay, var du så med i det der arbejde med at forkynde mig det der? Ja, det var jeg. Okay, det må have taget meget tid med. Ja, det gjorde det. Hvor lang tid brugte du? Jamen, jeg brugte 10 timer. 10 timer om dagen? Nej, ikke lige om dagen. Nå. Om ugen så? Nej, det var ikke lige om ugen. Det var om måneden. Om måneden? Jamen, var det ikke et vigtigt budskab? Jo, men altså, vi skulle jo også andet end forkyndende, ikke? Og så senere fandt jeg ud af, 10 timer om dagen, ved du, hvad det svarer til? Det svarer til et kvarter. Det er kvarter. 10 timer om måneden, det er et kvarter om dagen, ikke? Ja, ja. Og kvarter om dagen, det er faktisk lige så lang tid, som vi bruger på lokummet. Så 10 timer. Sagde du det, Peter? Nej, det gjorde jeg ikke. Men det har jeg udviklet den til senere, ikke? Men det er rent lokumstjeneste, det du. Og folk kunne garantere bedst lige dit indlæg, fordi det var ligesom lidt, og der var lidt humoristisk over det. Men kender du, der er et meme på internettet,
hvor det er, at man har sådan et billede af en person eller en situation, og så står der sådan en tekst over. Sådan et billede siger mere end 1000 ord. Ikke? Ja. Men der er et billede af sådan en asiater, der står sådan og peger ud mod publikum, og så siger han på engelsk, I see what you did there. Og sådan har jeg det med dig nu. Okay. Jeg kan sagtens høre det for mig, du står og fortæller det der. Men i virkeligheden, det du har gjort med den der eller sådan lidt hyggelige, lidt Moses-historie, det er at give brødrene dårlig samvittighed over, at de ikke har ydet nok i, i forkyndelsen. Ja, de har siddet dernede, jamen det er jo rigtigt, tænk, at jeg skal snakke med Moses og sige, at jeg kun give 10 timer om måneden. Det var sådan lidt lokumstid om dagen. Altså, og jeg gjorde det jo selv. Ja, altså, nu havde vi jo Kurt Andersen i podcasten, der siger, jeg vil gerne skynde mig at sige undskyld for alt det vrøv, jeg har sagt. Men man var jo inde i det. Altså, det var jo måden, man gjorde det på. Ja, ja, ja. Og når jeg læser mine første foredrag igennem, det er 90%, det var jo indirekte at give folk dårlig samvittighed, fordi de ikke ydede nok, og det kunne man aldrig gøre. Man kunne aldrig yde nok. Jo mere du slog dem, jo bedre synes de foredraget var. Altså, jeg kan huske, efter det der foredrag, det var jeg meget, det må jeg indrømme, det blev jeg ret stolt af, eller hvad man kalder det. Mm. Der kom en ældre søster hen til mig, så sagde hun, det er første gang, jeg har hørt et foredrag, hvor taleren viskede. Og der var ikke et ord, der gik tabt. De sad, alle 700, de sad fuldstændig som på nåle. Men det er fordi, det undtagelsesvis har været, du har fået lov til at holde foredrag uden skrevet, altså hvor de har afprøvet det manuskript. Fordi hvert eneste ord skal være i overensstemmelse med trændens anvisning. Ja, selvfølgelig. Men blev du alligevel skoset lidt for dit punkt, fordi du brugte den der vittighed, eller hvad? Nej, tværtimod. Okay. Altså, Kristen kom ind til mig bagefter og sagde, det var saft, sus mig godt. Jeg tror, du havde været godt materiale til en god kredstæne. Ja. Men nu havde du jo børn. Jeg havde jo. Ja. To børn der. Jeg havde tre, det kan jeg ikke huske. Nej. Og de bliver jo opdraget i Jehovas tugt og formaning. Det kan jeg love dig. Det er måske det eneste, jeg er lidt ked af. Det skal du ikke være, Peter. Jeg tugtede dem. Ja. Ja. Var det dengang, hvor det var, at jeg blev jo også tugtet, også fysisk, det der med, når jeg ikke skulle sidde stille, så var det almindeligt kendt, at i 70'erne, at så måtte man lige ud få et lille klap bag i på toilettet, ikke? Jeg har aldrig, jeg har aldrig tugtet min rigsdag. Jeg har heller ikke gemt på tugten, altså, men det vil sige, at mine børn var meget lydige. Altså, Andreas, han kunne græde hjerteskærende, uden at komme en lyd over hans lipper. Nå. Fordi, som jeg sagde til ham, skal der have noget at græde over? Nej, Peter, det var håndværket til gang. Skal der have noget at græde over? Ja, ja. Men det er jo det, man gør, når man vokser op som lille barn. Det har du ikke selv prøvet. Men det der med, at man har den dårlige samvittighed. Du har den store fader, Jehova, og så har du din egen fysiske fader. Ja. Og der ligger noget i det der i opdragelsen. Altså, jeg kunne jo også være totalt nervøs for, når vi kom hjem fra et møde, og jeg vidste, at jeg ikke havde siddet stille. Jeg havde været urolig, eller jeg havde siddet og kigget på noget, jeg ikke skulle kigge på, for jeg skulle være opmærksom, eller jeg var faldet i søvn her flere gange, så vidste jeg, at jeg skulle lige hjem og have skæld ud. Nå. Ja. Og det der med hele turen hjem i bilen der, ikke? Der var helt stille. Ja. Og det interessante er, at Jehovas vidner har lavet sådan en Lukas og Sofie video på deres JW-org side, ja. Så faktisk viser det. Jeg kunne faktisk godt lige tænke mig at vise dig det her, Peter. Ja. Et lille klip der. Den første underoverskrift hedder, hvorfor en åndelig genoprettelse er vigtig. Lad os prøve at læse paragraf 9. Lad os prøve at sætte det i et historisk perspektiv. Kristus i det første århundrede modtog mange åndelige. Men Jesus og apostlene forudsagde, at den sande tilbedelse ville blive fordærvet og forsvinde. Nå børn, hvad lærte I ved mødet i dag? Man må ikke sove ved mødet, og man må heller ikke lege ved mødet. Godt. Hvorfor skal vi høre efter ved møderne? Tænk, hvis Nora ikke havde hørt efter, da Jehova forklarede, hvordan han skulle bygge arken. Oh.
der skete, far? Nej, det er rigtigt. Han hørte efter, og det redde hans liv. Når du hører efter ved møderne, kan du også redde dit liv. I 1. Mosebog 6:22 står der: Så gjorde Noah ganske som Gud havde påbudt ham. Sådan gjorde han. Men kan du genkende det her også, Peter, med, at man skulle tugte formane opdrage børnene, så de ligesom kom ind i de rigtige takslag? Ja, men altså, de skulle være ærlige, og de skulle jo... altså, jeg vil nok sige, når jeg tænker tilbage på det, for eksempel våben. Legetøjsvåben. Det var no-go. Ja, det ville jeg ikke. Det ville jeg ikke se. Nej. Det, og det fik mig det heller ikke selv, da jeg var dreng. Og det var det eneste. Altså, så lavede de den robrød, og det tykkede de op, så det lignede en pistol, de sad og skød med. Eller de lavede Lego-klodserne om til skydevåben. Ikke? Og når de var hos fætrene, så stormede de direkte ind til den skub, hvor jeg skød våben. Alt det, der var forbudt, er jo spændende. Jo. Ja, det er jo deprimerende, ikke? Ja, det er nøjagtigt. Det er ikke sjovt, at du siger det med Lego. Jeg lavede nemlig også Lego-pistoler. Og jeg kan huske, at jeg havde sådan en Lego-pistol, hvor det var, at man ligesom kunne sætte sådan en elastik på, og så sætte en lille Lego på, og så når du så gjorde et eller andet, så skød den så en lille Lego-klods afsted, ikke? Ej, hvor er det sket, du siger det. Men det er rigtigt. Men mor og far måtte ikke se det der. Det var så forbudt lege krig, soldater, cowboy og indianer. Åh, jeg kommer til at tænke på en masse historier. Der var blandt andet en ældstebror i Slagelse, der havde en søn, der hed Frank. Nå. Og så var der så ældstemøde, og sådan kredstjenerne, de hele hjemme. Og så, da de kom ud, så stod Frank der med et gevær, han selv havde lavet, og sagde, meget hele elstrålet. Og faren, han blev helt røv. Ja. Der var nok, jeg tror, der var Arno, han var en human type, så der skete ikke, at han fik en belæring. I skal smide jeres svær til plovjern, ikke? Så sidder man og får det at vide som 6-årig, ikke? Hvad i verden betyder det? Nå. Yeah. Peter, altså, du ender med at få 4 børn, og vi har lige hørt, at der er 2 tilbage i Jehovas vidner, og 2 der er gået ud. Andreas er en af dem, der er gået ud. Og du har oplevet det der hykleri, hvor der var ældste beskyttet deres egne børn. Men hvad var det ellers, der gjorde, at du til sidst sagde, det her, det er altså ikke en organisation, jeg har lyst til at være en del af? Ja. Altså det er jo ikke en enkelt ting, der gør. Det er en lang række af begivenheder, det er en lang række af erfaringer. Altså starten med Louis og Møller der, ikke? Mm. Og så bliver der bare bygget på, ikke? Ja. Altså det, der ligesom slår hovedet på søm, det er, Andreas bliver gift med en ung søster, selvfølgelig, som han får 4 børn med. Det er jo skægt nok, fordi min mor, hun fik 4 børn, 3 drenge og en pige. Jeg fik også 4 børn, 3 drenge og en pige. Andreas, han fik også 4 børn, 3 drenge og en pige. Så ja, der er måske et eller andet i stjernerne der, ikke? Ja. Men på et tidspunkt, så forlader hun ham. Og altså vil ikke på nogen måde have, altså hun, som hun siger, jeg skal få dig til at fortryde, Andreas. Og han ser ikke sine børn siden, og vi ser dem heller ikke. Men, altså er det også fordi, hun vil forlade Jehovas vidner? Hun vil forlade Andreas. Nå okay, men forblive inden for mig? Ja. Hendes far var en stor kanon, og var også ældste, og en anden menighed nede på Sydsjælland. Og han på et tidspunkt, det er fuldstændig grotesk, på et tidspunkt holder han et punkt på et stævne, hvor han fortæller om Andreas, hvilken et udskud han er, og ikke, han bliver sablet ned, ikke? Nej, og, altså ikke ved navn til nævnelsen? Jo, og hvad hedder det, brødrene dernede ringer til mig og siger, at du skal høre her. Andreas, han er altså med i en beretning. Nej. Og jeg skriver et brev til selskabet, at jeg synes, det er fuldstændig
fuldstændig utilstedeligt, at det der kan lade sig gøre. Og selskabet skriver tilbage til mig, du har fuldstændig ret. Ja, det er det. Det er det der. Og ham, der har ansvaret for punktet, har også fået en irettesættelse. Mm. Men Andreas' sviger fra ham. Altså. Så det var simpelthen det internt. Altså, fair nok. Altså, folk går fra hinanden, for altså, de blev skilt. Det var simpelthen nogle uoverensstemmelser, som de havde. Men så begyndte de faktisk at tage Jehovas vidners religionen med ind i det her. Og er faren der, svigerfaren, han nævner... Ja, han nævner ham det til stævne. Og lige stand, min kone og jeg fik heller ikke lejlighed til at se de der børnebørn mere. Aldrig mere. Hun var bare resten af hende. Hun var resten, hun ville have hævn simpelthen. Ikke? Og de var jo retten, og hun blev tilkendt. Han skulle i hvert fald se sine børn hver 14. dag. Ikke? Ja. Og hver gang han ville se dem, så var de der ikke. Og til sidst flyttede de til Tønder. Helt over i den anden verden. Ikke? Og han boede jo stadigvæk i Hillerød. Ikke? Og min kone og jeg så dem heller ikke. Og specielt min kone var dybt ulykkelig over det. Jeg tror også, det var noget af det, der gjorde, hun blev syg. Mm. Min kones mor, altså min svigermor, hun havde passet de børn i hver gang. Min søns kone skulle være pioner, hjælpepioner. Så det betød jo meget. Så var børnene hos min mormor, eller hos oldemor. Ja, oldemor, ja. Og så... En gang imellem, så tog hun dem i efterårsferien, så tog hun alle børnene med over til fædrene, og så hyggede de sig. Da så hun skred, og vi overhovedet ikke måtte se dem mere, så skete der det, at min svigermor skrev til hende, kære Stine, kan vi ikke bare opretholde det der med efterårsferien? Og så fik hun et brev tilbage fra Stine, som svinede hende til, så hun sad og græd. Mm. Altså, jeg er sikker på, at det slog min svigermor ihjel. Mm. Hun døde også. Altså. Men altså, ja, og det er skrækkeligt. Og det kan man selvfølgelig sige, Peter, det kunne lige så godt foregå inden for en virksomhedsreligion, eller om du så er ateist. Altså, de der forfærdelige historier, hvor kvinder skal have hævn, og holder manden væk fra at se børnene, og så videre. Men det, som jeg synes, der er mærkeligt, det er, at de kalder sig jo stadigvæk for Jehovas vidner. Ja, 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 ja. Altså, det er en kærlig organisation, om man så kan opføre sig sådan. Der har du ikke ret mange af de principper indover. Det er mere der, også jeg undrer mig lidt over nu, hvor vi taler om. Nej, men det er rigtigt. Det var, altså, som Andreas sagde, far, vi kunne jo lave en lykkelig skilsmisse. Mm, mm. Hvis bare, når vi var til stævne, ja, så gemte de børnene, så vi ikke kunne komme. Altså, vi kunne komme til deres stævner, og så måske være sammen med dem jo bare. Ja. Og de kunne jo skrive til os, kære Sonja og Peter, vi sidder på række der, det. Hvis jeg har lyst til at være sammen med børnebørn, så sæt jeg ned sammen med os. Så kan vi til stævnet være sammen med nul. Lukket. Og jeg så dem ikke i 13 år. Det har været en hård periode, det der. Også for Andreas. Nu skal det ikke handle så meget om Andreas, men nej. Selve det der, jeg kan sagtens forestille mig, at der inden for Jehovas vidner er sådan nogle quarrels, uoverensstemmelser om dine, mine og børnene. Og så kommer de så til stævnerne, fordi til stævnerne, der må man kunne se. Der må vi jo kunne ses, ikke? Og hygge os og nyde. Og der blev de gemt. Jeg kan huske det store stævne. Der var et internationalt stævne i Brøndbyhallen. Ja. Og der gik vi rundt og ledte efter dem. Ja. Og kunne ikke finde dem. Så havde de spredt dem ud til de forskellige. Så sad Silas sad her, og Philip sad et andet sted. Og Katja, hun sad et tredje sted. Jamen, det var fuldstændig. Det værste af det hele var så, at Katja, der var Philip, Silas og Katja. Og det viste sig, at hun havde så giftet sig igen, konen der, med en mand, som simpelthen misbrugte. Nej. Og han kom til at sidde 10 måneder i spjældet. Altså misbrugte seksuelt? Ja. Nej. Tænk noget, og han var salvet. Nej, hold nu op. Hold nu op, Peter. Ja, altså det er først lang tid efter det her, at mange år efter, jeg hørte om det der med, at der findes pædofil inden for Jehovas vidner, og jeg tænkte, ej, det er da så sjældent, det kan ikke være rigtigt. Der er faktisk rigtig, rigtig mange sager omkring det der. Jamen, det kunne jeg godt forestille mig. Så mange sager. Det kunne jeg godt forestille mig. Vi havde også en sag med det. Ja. Men det vores næste til søn kom jo og sagde, den bror der, altså,
han har pillet i min tissemand. Ja. Hvad siger du? Ja. Og det viser sig, at det var sådan en pædofil, der havde haft masser af forhold. Mm. Fandt jeg senere ud af. Ja. Og det, der er så uhyggeligt, det er jo først for nyligt, at Jehovas vidner efter pres, fordi de har haft så mange retssager. Det er først i 2019, i maj, udgaven af Vagtårnet, hvor det direkte står anført i en paragraf, I skal gå til de værstlige myndigheder, I skal gå til politiet, når det nu er, at der er en pædofil i menigheden. Ja. Det har man virkelig, virkelig holdt tilbage i mange år, men nu har de simpelthen haft så meget pres, så de er nødt til at sige det til brødrene, så de nu kan sige, jamen nu står de i Vagtårnet. Det kommer altså bare lige 70 år for sent, det der. Jamen det er så rent, jeg kan huske den ældste bog, jeg havde, der stod det også i. Der stod det også. Var overhovedet noget med det der, så skulle vi overgive til myndigheden lige sammen. Og det var så det i 80'erne, ikke? Ja. Men det var i den hemmelige bog, som du kalder det. Det var den hemmelige bog. Ja. Og så var der mange, der ikke gjorde det alligevel, fordi nej, man fordi ville ikke angive sin bror. Nå jo, men også fordi, der sker jo det, at en mand forgriber sig på et barn. Og han er jo ulykkelig over det jo. Og går jo til Jesus og siger, det er forfærdeligt. Jeg er altså kommet til at hygge mig med ham der. Og angre det jo. Og græder og er ulykkelig. Og hvad skal man gøre? Bibelen siger, hvis du angrer, så skal vi tilgive. Ikke? Og på den måde kan det jo så forekomme. Jeg hørte en beretning fra Norge, hvor en ung pioner der, han havde udnyttet sammen i sin pionermarker der, ikke? Det er dybt deprimerende, men det er jo en drift, der er. Mm. Altså nu, hvad hedder det? Der er ikke nogen lighed overhovedet. Og det der med, jeg har jo også været meget sådan forstående, det er jo på en måde altid stadigvæk. Det er du stadigvæk, ja. Jo, men forstående over for det der med, når en pædofil har ofte selv blevet misbrugt osv., ja, men det gør det jo ikke. Men nej, rigtigt. Nej, tværtimod. Ja, og jeg vil også godt sige med hensyn til det der med, den sag der med den pædofile, som du selv kendte til, som gik du videre til politiet med det, og sagde, nej, det er det, jeg mener. Det gjorde man det ikke. Kan godt være, du siger, at det har stået lidt om det i den hemmelige ældste bog. Du skal også tænke, nej, altså, der stod jo der i den hemmelige ældste bog der, men han var jo en ven af familien. Ja. Ikke? Altså, han var et vidunderligt menneske. Ikke? Ja. Han havde så bare lige de der, og jeg ved jo mange, han havde mange børn i sin, sin favn, han er sagt, ikke? Men det, jeg mener, Peter, det er jo altså, det er jo først bagefter går op for mig, hvor stort ansvar man har som ældste. Ja, ja. Hvor vigtigt det er at få beskyttet andre imod den her syge mand. Ja, ja. Så det ikke kommer til at gå ud over endnu flere børn. Og det er det sager, man har i USA, blandt andet i Arkansas, hvor der har været sager med Jehovas vidner og Montana. Hvor det er, fordi man ligesom har holdt det hemmeligt inden for menigheden, så er den her pædofil mand kunne rejse fra menighed til menighed, og det man kalder groome, forberede børnene, når han er en sød ældste eller pioner, og vi går hånd i hånd ude for kunsten, kom hjem til mig og se film, og der har været så mange børn, som bare én mand har misbrugt, hvor at man skulle sige, det skal stoppes med det samme. Lige meget hvor forstående jeg er overfor, hvorfor han er pædofil, han er sød og rar, det skal ud til myndighederne. Så man får beskyttet flere, altså så er der ikke flere børn, der bliver misbrugt. Mm. Og det er jo det, der er sådan uhyggeligt, altså et kæmpe ansvar, du har, ikke? Som ældste. Jamen det er sandt. Men jeg tror, hvis jeg havde haft, heldigvis fik jeg aldrig, kom jeg ikke i kontakt med nogen, der har været pædofile, men jeg tror, hvis jeg havde været nok indoktrineret, jamen, så havde jeg bare igen, vi skal ikke besmitte Jehovas navn, så jeg var ikke gået videre med det til offentligheden, fordi nu har han jo angret. Det var ikke det, der var mit motiv. Mit motiv var, at han var en ven af familien, og det der var et fejltrin. Ja. Altså, det var først langt senere, jeg fandt ud af, at der havde været mange forhold. Ja. Altså, det er jo det, der gør det så. Ja. Han var en rigtig, rigtig god ven. Ja. Og det er jo rigtig farligt. Jamen det er det. Det er dem, der er så søde og rare, og han har desværre den her brist. Men hold op, hvor han sød, ikke? Nå, men det var ikke noget, man talte om, jo vel. Nej, desværre. Altså, det kan man sige. Men det normalt taler man ikke om folks seksuelle. Jo, altså jeg vil sige, men det er fordi, det er så specielt inden for de her religiøse miljøer. At
Uha, nu har han jo angret, og han er også sød og rar. Men forestil dig, at du lever i et andet, ganske almindeligt sekulært samfund, en lille landsby. Ja. En lille bitte landsby, hvor der måske kun er 150 indbyggere, ja, som der er i en menighed, typisk 150. Jamen, ville du ikke, hvis du havde børn i den, så kan det godt være, at du har en rigtig sød nabo, men du ved, at han er pædofil, så, og alle ved det. Vi skal lige passe på, at vores børn ikke er over og er alene sammen med ham, når han er inviteret ind til videoaften. Jamen, det er jo klart. Det er klart, det er sådan, vil det jo altid være, og jeg vil også sige, at efter vi havde haft den oplevelse der, så blev vi jo mere påpasselige med, altså det er jo lige så vel mand, altså jeg vil jo våge påstå, at folk, der har de tendenser, er på en eller anden måde syge, ja, det er det, ja, i sindet, ikke? Og det, de skal have behandling på, ja, en eller anden måde, ikke? Altså, ja, man skal ikke slå til dem eller sparke dem eller... Nej, men det vigtigste er, man skal selvfølgelig også sørge for, at de ikke bliver fristet. Man skal sørge for, at børnene bliver beskyttet, ja, først og fremmest. Ja, ja, selvfølgelig. Så jeg vil sige, at det store hensyn må være ved børnene. Og så må personen, der er pædofil, ligesom komme i anden række. Det er fuldstændig rigtigt. Der skal simpelthen bygges, ja, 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 hele hegn op, ja, ja, så han ikke kan komme ind. Ja, ja. Og det, der er så mange sager omkring det der. Nå, men Peter... Det var i hvert fald historien omkring Andreas' oplevelse der, da det sidste sagde. Ja, det var, nej, det var sådan, hvad skal man sige, det var starten, kan man godt sige. Ikke? Og som sagt, man lever inde i sådan en osteklokke jo. Ja. Ikke? Og så begyndte man at... Så, vi havde så ikke gruppestudie mere. Og så... kom vi måske ikke så meget. Jeg var skoletjener på et tidspunkt. Det er et fantastisk godt job, ikke? Mm. Og vi havde nogle fantastiske møder. Mm. jeg var i menighed med en bror, der hed Jørgen. Ja. Og vi havde simpelthen nogle... Han var en dejlig person. Ja. Han var altid så hamrende positiv. Jeg arbejdede jo for Jørgen. Nå, ja, jeg arbejdede jo. Jeg havde jo også i rengøringsbranchen, selvfølgelig var jeg gjort det. Og det var faktisk op til, hvor det var, at jeg stoppede som ældste og gik ud af Jehovas vidner. Så var han faktisk ret fair, Jørgen, til at fortsætte at lade man arbejde. Jamen, han er Jørgen. Han er en af de få mennesker, jeg synes, der ligner mig mest. Ja. Eller jeg ligner mest. Jeg kan huske, hvert år, så var der et punkt på tjenestemødet, der hed, at man viste en ny møderne. Ja, men ja. Der skulle jeg så have den der demonstration med min kone Sonja der, ikke? Og jeg siger sådan, ja, her der er jo biblioteket, og der er bladbordet, og så scenen her. Vi har jo fortalt den om alle møderne. Og så siger jeg til hende, men der er jo en bror i menigheden, du skal lære at kende. Han er simpelthen så skøn og dejlig. Han er så rar, han er så positiv. Han er fuldstændig vidunderlig. Og så kom det, hvad hedder han? Han hedder Bror Fis. Jørgen, han sidder bare helt rød i hovedet. Oh, jamen, han var så sød. Han tog så gruelig hævn. Nå, okay. Fordi jeg havde kommet til at fortælle ham, kan du huske nede i Herlufs Magle, der nede på gulvet, de sæder, der var dernede, ja, der var sådan et hul, hvor de sad med en skrue ned i gulvet. Mm. Der var sådan et stort hul midt i det her, den her gavl. Der stod sådan nogle gavle derhen, og så sad sæderne imellem det der gavl. Men nede i bunden, der var sådan et hul i den størrelse. Og de huller, det var Andreas og Kasper og jeg lavet. No. Alle sammen. Og så en dag, så havde Jørgen et punkt om forberedelse. Hvor han så fortalte ham, hvordan det er meget vigtigt, at man forbereder sig. Og så kom han så ind på, hvis jeg ved ikke, har I lagt mærke til de huller, der er i stolen? Prøv at lægge mærke til, de sidder det samme sted, alle sammen. Man kan virkelig se, at dem, der har lavet de huller der, de har forberedt. Han talte direkte til dig der, og det er Andreas. Og sådan var alle vores møder. Ja. En gang, jeg havde et indledning til tjenestemødet, så kom Jørgen Friis op, sådan fuldstændig med stone-indtægt på, og et lille viskestykke og en bakke med en squash-pum. Ja. Og jeg stod her. Er der noget galt, Jørgen? Jeg vil bare høre, om du havde lyst til et glas squash? Jamen,
var særlig. Og så siger jeg til ham, hvorfor det? Jamen, det skal jeg sige dig, Peter. Vi er blevet en 10-timers menighed. Det synes jeg ligesom, vi skulle fejre. Og da vi ikke kan tage spiritus eller champagne, så en squash. Det kunne jeg godt forestille mig. Han var altid så... Altså, positiv. Helt sindssygt, at han kunne få den mest negative og deprimerede person til at blive glad. Altså, en klassisk Jørgen F***, det var altid, har du ikke tabt dig? Altså, folk elsker at høre sådan noget. Har jeg det? Ja, du ser simpelthen slanker ud. Han vidste altså bare, at den gav bare pointen der, ikke? Ja, hans firma findes stadigvæk. Jeg ser Jørgen rengøring og vinduespolering. Ja, men det er jeg slet ikke i tvivl om. Ja, det kunne jeg godt forstå. Ja. Han var en vidunderlig. Han var, ja. Hørte, så var Simon Ørgaard også i menigheden jo. Ja, det var han. Ja. Ham kan du også huske. Ja. Altså Simon Ørgaard, han havde jo... Ej, han var så hverken tjener eller noget som helst, men han havde et punkt på tjenestemødet i kampagnen, kan jeg huske. Han er jo vidunderligt menneske. Ja. Han har en fantasi, som man tror... Men der havde han så et punkt, der hed ugens klokke. Ugens klokke? Og det var så en ringeklokke jo. Altså, vi kan ringe jo på mange dørklokker, ikke? Og så ugens klokke. Ja, ding dong. Næste uge, ugens klokke. Ding. Og så ham, de var tre. Ham og Claus Elmer. Og hvem var den tredje? De lavede simpelthen nogle jokes med den menighed, så vi lå flade. Jeg kan godt sige, at det var vandløse menighed. Det var menigheden, du. Der var gang i den. Jeg tror, jeg kom til at tænke på før, da du sagde omkring det her med Herlufs Magle kredshandlen, som nu er til salg. Jeg ved faktisk ikke, om den er blevet solgt. Det er deprimerende. Men så kom jeg til at tænke på en historie, jeg har hørt for nylig. Og det er, kan du huske de der fantastiske billeder af zebraen og elefanten, nogle store malerier? Ja, det var ham der, han hed... Ja, jeg ved godt, han et eller andet med Mark, men vi skal ikke sige navnet, fordi men han er jo senere gået ud af Jehovas vidner. Ja, det ved jeg godt. Okay, men han ville jo gerne have de der malerier tilbage. Ja. Og det har der vist været lidt... Vil han det? Okay. Ja, fordi dem gad han ikke. Det synes jeg er en lidt sjov historie, fordi det husker alle, der har været til de der kredsstævner. De husker de der store malerier. Ja, ja. Men der er mange af dem, som... Jamen altså, han er en fuldstændig vidunderlig mand, og han har jo nogle børn, som også... Altså, blandt andet hans ældste søn, det han er jo... Han er perfektionist, tror jeg. Og det skæbne er, at han er en af hans rigtig gode venner. Det er min yngste søn, Simon. Nå. Og han har været lærer nede på DTU. Altså, han er virkelig meget hans sjæl. Børn så også, den maler, vi nævner her, der lavede de der malerier ved Herlufs Magle, er hans børn også gået ud af Jehovas vidner så? Ja, ja. Nå. Ja, tilbage til dig, Peter. Ja. Fordi... Der har været ligesom mange bække små gør en stor å, og lige pludselig var det dråben, der fik bæret til at flyde over, og til sidst så ender det så med at gå ud af Jehovas vidner. Ja, altså der sker jo som sagt det, at vi begynder at holde op med at komme til møderne, og der sker jo så det, at når man ikke kommer til møderne, så kommer man ud af den glasklok, som man lever i som Jehovas vidner. Må jeg godt spørge dig om noget, inden du går videre med det der? Fordi du har jo ikke bare været hvem som helst. Altså det, der var problemet for mig, det var jo flere tjenesteforrettigheder, jeg fik og blev ældst. Ja. Hvis der nu bare havde været, ligesom Simon, ikke menighedstjener, jeg har sagt nej til alle forrettighederne, så kunne jeg nemmere sive ud. Men du har jo stået på et tidspunkt, der har været ældste, så du skal først træde ned fra ældsteordningen. Altså, hvordan var den periode? Hvordan sagde du bare lige pludselig en dag, jeg vil ikke være ældste mere, så blev det annonceret, og derefter ser du ud? Nej, jeg blev sat af, simpelthen. Okay. Altså, det på et fuldstændigt... Altså, det var for så vidt meget godt, jo, ikke? Altså, vi var to ældste der, der i den periode blev sat af. Fordi jeg ikke kom så meget til møderne, fordi det var da jeg byggede sommerhus der, ikke? Og så... Så det gik, altså, men kom de så ikke hjem til dig og prøvede at opmuntre dig, Peter? Hvorfor kommer du ikke til møderne? Og du er jo ældste, du skal gå foran. Nej, det gjorde de faktisk ikke. Er det ikke mærkeligt? Jo, det er det. Det var mærkeligt.
at de brød ikke på. Og, nej. Og, som jeg husker det. Nej. Nej. Og der sker jo et, når man så møder dem ude i verden der, så opstår der sådan nogle akavede situationer, ikke? Ja, det gør jeg. Ja, det gør men der sker jo det, pludselig opdager man jo, at mens man er inde i klokken, så tror man jo kun, det er jordesiden, der er god nok. Ja. Så opdager man pludselig, at der er mange mennesker, der er gode nok, ikke? Altså, og jeg kan huske en oplevelse, jeg havde det, jeg så en udsendelse i fjernsynet om et adventist universitet, og det var jo sindssygt flot med sort, højglanspoleret marmor og alle vejene, ikke? Altså det her universitet. Og det, der sådan ligesom slog hovedet på sømmet, det var, da han havde vist, forstanderen havde vist hele den her pragtbygning og fortalt om alle de former, de uddannede deres præster der, og så sagde han, og det hele, det bygger på frivillige bidrag. Jeg tænkte, taler han om Jehovas vidner? Ja, altså det var en af de tros, vi kunne jo noget, som Jehovas vidner, som de andre ikke kunne, men det kan de godt. Det kan de alle sammen, det der. Mormoner kan jo også. Ja, ja. Det er godt nok tiende, men det er da frivilligt. Ja. Der er ikke nogen tvang. Altså, og pludselig finder man jo ud af, at der er altså også andre mennesker, der er rare og flinke og... Ja, så og efterhånden så vil jeg så sige, de podcast, jeg har hørt her, alle de der, du har 66, ja. Der har jeg, de har hjulpet mig. Nå. Helt vildt godt. Nå. Altså ham der, en af de sidste, hvad hedder han? Kurt Andersen, ja. Kurt Andersen, han er lige min mand. Og lige sådan også det, han, nej, jeg kendte ham desværre ikke. Desværre, men jeg ønsker, at jeg kunne træffe ham en dag. Altså fordi, også fordi, han tror på Gud. Mm. Det er jo helt vildt. Altså det er så skønt. Jeg mener, min yngste søn, og ja, vi har, ja, så sent som i går, havde med en diskussion, at er der en Gud, eller er der ikke en Gud? Han tror jo på udviklingsteorien. Og jeg siger så til ham, for ligesom at gøde olie, hvad der var helt ærligt sige, man skal jo så ikke sige, du tror på udviklingsteorien, og jeg tror Gud. Ja. Det er jo tro, begge dele. Ja. Ja, men er der så... Ej, det er viden, vil han så sige. Og med, hvad der er det vigtigste, ikke uanset hvad, at man bevarer respekten for hinandens holdninger. Jo, det er jo det. Det er jo det, ja. Men det er jo vidunderligt at have sådan nogle diskussioner med. Ja, og fordi jeg er da fuldstændig ligeglad med, hvad andre tror, hvis de respekterer mig. Og så behøver vi jo ikke diskutere de der ting. Fordi vi kan jo være hver vores sted, kan vi jo være lykkelige i det, vi er i. Ja, altså nu i dag sidder jeg jo, jeg er med i et menighedsråd, kirkeværvet menighedsråd, ikke? Og jeg er kirkesanger, jeg synger i kirken. Baroton, er det der hedder, din stemme? Jeg ved, ja, det er ikke, jamen, det er ikke til nordvært. Der er det ikke. Sing praise to Jehovah. Nej, det er... Men der er jo ikke så stor forskel på folkekirken og Jehovas vidner. Ja, det vil Jehovas vidner så hævde, at der er. Ja, men altså for eksempel trosbekendelsen. Mm. Altså nu har folkekirken noget, der hedder en trosbekendelse, ikke? Men det, den kunne Jehovas vidner også godt have, for der står ikke noget i trosbekendelsen, Jehovas vidner ikke kan gå ind for. Nej, de har jo dog fjernet sig længere og længere væk fra, hvad kan man sige, Jesus som den førende, som ham de skal følge til, at nu er det Jehova, det er jo hele tiden faren, ja, hvor ja, Jesus får 10% af æren. Hvor jo, i starten med Charles Taze Russell, så var det omvendt, der var der 90% Jesus Kristus, og så kommer Rutherford til, og Friends, og så efterhånden udviklede det sig til, nu er det Jehovas rige. Ja. Og den der, når man så læser i de første evangelier og Jesus historierne, man ligesom springer masser over, hvor at mit indtryk er generelt, alle andre kristne religioner, der er det ligesom Jesus, der er lederen der, hvor Jehova ligesom siger, Jehova siger, nej, det er det. Jamen, jeg synes, at alligevel det er tankevæk. Nu har Folkekirken lige udgivet en ny bibel i 2020,
Og der har man så genindført jave, godt nok. Ja, men det er jo også mere korrekt at kalde om jave. Ja, jamen det er mere. Ja, ja. Meget mere. Men det synes bare, det er... Peter, hold nu op. Det ender med at blive en god lang podcast. Vi skal simpelthen springe frem til der, hvor du så siver ud. Og det er ligesom, lad dig være, Fred. Ja. Sonja følger med på det tidspunkt, og har heller ikke lyst til at komme til møderne. Altså, Sonja kom jo lidt mere til møderne til sidst der, ikke? Men så bliver hun... det er meget svært, at det kun er den ene, der kommer til møderne. Ikke? Ja. Der er ikke ligesom nogen opbakning, ikke? Så hun stopper sig også. Ikke? Og som sagt, der sker det, at man... Pludselig opdager man, at Jehovas vidner er ikke det eneste saliggørende. Tværtimod er der mange... det er jo ligesom, man ser på det. Der er både gode og dårlige sider. Det er det. Alle vejene, ikke? Ja. Men man har en evne til, som Jehovas vidner, at være blind, når man tænker på de negative sider. Jeg kan huske det, da vi fandt ud af, at armagenderne ikke kom i 75, så sagde jeg, er fuldstændig glad med, om armagenderne nogensinde kommer, fordi vi har det jo godt. Mm. Ikke? De vidunderlige mennesker, ikke? Og ja. Og Ole Stubbe og Louis Møller. Nå, okay. Ja, men det er rigtigt, man får se på de søde og rare. Alle de der hvide, jamen altså, ja. Der er sådan, at der er brødende kar alle vejene. Ja, ikke? Altså, det er rigtigt. Altså. Men du har også haft, altså, du udstråler en fantastisk positiv, en varme, en sjæl. Så jeg tror, at lige meget hvor du var havnet henne i dit liv, så havde du bare kunnet omfavne det der. Det tror jeg altså. Ja, men det er rigtigt. Det er mit indtryk, det ligger i bund og grund. Ja. Et af mine yndlingsskrifter, det er jo det der, nyd livet med den kvinde, du elsker. Alle dine tomme levedage. Og det gjorde du jo også. Ja. Det gjorde du også med Sakke Sonja, der så døde af kræft der. Og dine børn er to, halvdelen er gået ud af Jehovas vidner, og den anden halvdel blevet inden. Hvilke forhold har det til dem, der er inden for Jehovas vidner i dag? Ja, altså, min søn der og jeg, vi taler jo sammen jævnligt. Vi taler ikke om sandheden. Vi taler ikke om sandheden. Mm. Altså, jeg plejer gerne at sige, dem, der har sandheden, det er dem, der bygger koncentrationslejre. Fordi dem, der har sandheden, de ved jo godt, alle dem, der ikke har sandheden, de er forkert på den, så de skal spæres inden. Så, jeg taler med min datter, hun er ked af det. Altså, hun vil ikke tale med mig. Hun har blokket mig. Nå. så hvad det? Og her for nylig, der sendte jeg en lydfil til dem, hvor jeg gav dem en reprimande alle sammen. Jeg sagde til dem, jeg synes, det er for dårligt, at religionen skal skille sig. Hmm. Altså, jeg har ikke noget mod. Jeg er glad for, at mine to børn er Jehovas vidner, fordi så er de lykkelige. Ja. Og jeg gruer for den dag, de opdager, at det er et falsum. Fordi så vil de hade mig som pesten. Tænk, at jeg fik dem ind i det her. Nej, Peter, det er simpelthen det er ikke rigtigt. Undskyld, jeg er uenig med dig. Jamen, det tror jeg ikke noget. Fordi altså lige meget, hvad du opdrager dine børn i, du gør det jo i kærlighed og i den overbevisning, du har. Ja, ja. Det må du ikke... altså, det sagde jeg også før. Du vil ikke høre, Peter. Du vil piske dig selv og sige, at de vil have dig. De vil da ikke have dig. De vil da ikke have dig. Altså, men så du har nogle børnebørn. Du ser dem ikke rigtigt, fordi... Nej, det må jeg så ikke se. Altså, de første så jeg jo heller ikke i 13 år, men de er så vendt tilbage. No. Og mit Katja der, Andreas' datter der, hun er flyttet op til os og bor i Nykøbing i et lille hus. Hun er blevet så gammel. Og hun har jo PTSD og alt muligt, går til psykolog og er totalt ødelagt jo. Altså hun er gået ud af Jehovas vidner også? Ja. Nu hun er blevet døbt? Gjorde hun det? Nå. Det husker jeg ikke, men hun... Inden og hendes søskende fik deres stefar i retten, og han fik en dom på 10 måneder. Hun fik en erstatning på 20.000. Men når hun fortæller om, hvad hun blev udsat for, af den idiot, så, hvad hedder det, så er det, man er ved at græde. Nej, men altså... Min nuværende kone, hun græder, når hun begynder at fortælle om det, ikke? Fordi det er simpelt.
livet hen. Det er til helt til grin, hun kun skal have 20.000 også. Ja, det, jeg tænker, man ødelægger et andet menneskes liv, og så får man kun 9 måneder at spille, eller 10 måneder, og hvad hedder det, og så får man stadig på 20, det er til grin. Altså, den der forfærdelige nar der, pædofil, da han så kom ud af fængsel, er han så gået tilbage til Jehovas vidne? Nej, det handler ikke pædofil om her. Deres stiffere. Nå, jeg tror du snakker om misbrug der. Nej, det var ikke ham, det var en helt anden. Nå, det var en anden, okay. Det var en helt anden bror, det er mange år siden, det er 30 år siden. Det var en anden, ja. Nej, jeg har ikke aldrig set ham. Andreas siger, han har været menet med ham en gang i Brønshøj. Men altså, han ja, altså han kom også fra et, han var også fra skilt, og han havde en søn. Og det var sådan fuldstændig vildt, fordi hans søn fik jo, det er nærmest komisk, han fik jo iPhone og iPad og alt det der skulle til mod Philip, altså han blev sat til at hugge brænden, ikke? Og Katja. Ja, men altså det er en hel historie for sig. Det var Harry Potter-historien om igen, men vi skylder sin egen børn. Men det er fuldstændig. Men Katja, det vil så sige, hun er fuldstændig vidunderlig. Mm. Altså hun er kilde til så meget glæde, ikke? Altså hun, jeg vil sige, hun ligner så også mig. Jamen, så er det da klart, du kan lide hende, ikke? Men man kan altid godt lide dem, man kan spejle sig i. Vi har samme humor. Det er dejligt. Hun er altid glad. Hun er altid lige meget. Og hun savner ikke Jehovas vidner at gå tilbage til det, at komme til møde og sådan indoktrinere. Nej, det gør hun i hvert fald ikke. Og det er så deprimerende, fordi hun har prøvet at komme i kontakt med sin mor. Mm. Ikke? Og har prøvet at skrive til hende og ringe til hende. Og der har ikke været nul kontakt. Hun, så her, i forbindelse med mindretiden, så fik hun en sms fra sin mor, at hendes mor syntes, hun skulle gå til mindretiden. Ja. Og så gik hun amok. Så skrev hun en seddel tilbage til sin mor. Jeg tror, det har hjulpet hende. Ja. Det er simpelthen ren terapi, for hun svinede sin mor til at fortælle, hvad hun syntes om hendes mor. Mm. Tænk, nu har jeg prøvet at få kontakt til dig i 4 år, og du har nægtet, og nu skriver du til mig, jeg synes, at jeg skal komme til mener i tid. Mm. Du skulle skamme dig. Ja. Ikke? Det var stærkt, at han har skrevet det der. Men du ved, hvordan det foregår indenfor. Der kommer en masse foredrag, der kommer en i rigets tjeneste, står der. Ja. Opfordring, husk at skrive og invitere per det. SMS. Ja. Altså, det er helt mekanisk. Ja. Og her under coronakrisen, der er så mange, også her i Danmark, der har fået håndskrevne breve fra brødrene og søstrene, der skulle have timer i tjenesten. Så har de siddet der og skrevet sirligt langsomt. Så har de skrevet måske 5 breve. Og så, nu er der gået en time med det. Og så skriver vi et nyt brev, og det er, den skabelonen er den nøjagtigt den samme som alle de andre. Ja, det er deprimerende. Og så ender det med, at husk at få mere information ind på jw.org. Ja. Sådan er det. Altså, nu nævnte du jo i starten af podcasten her, om dengang man gik med grammofoner. Så gik man med grammofoner, afspilte den. I dag, der står det jo med deres JW.org iPads. Ja, det er fuldstændig. Og viser videoklip. Altså, det er så lidt specielt, det der. Ja, fuldstændig vildt. Jeg kan ikke, min søn på Bornholm, det er de begge to på Bornholm, han sendte et link til mig til særforedraget. Nå. Men det kunne jeg så ikke bruge. Men jeg gik så ind og hørte det så på YouTube, tror jeg. Mm. Og det var så Erik Jørgensen, der holdt det, ikke? Ja. Og det var fuldstændig det samme, som jeg holdt for 30 år siden. Ikke det samme foredrag. Ja, det samme skabelon. Men jeg synes ligesom, jeg skyldte ham at følge det, fordi jeg har ikke noget. Jeg er glad for, at han er jord, det vil jeg sige. Han har et godt liv, ikke? Ja, det ved jeg efterhånden ikke, Peter. Jeg blev lidt skeptisk over på alle de historier, jeg efterhånden hører. Jeg tror, at han har et godt liv, i hvert fald udadtil. Men manden må imodvæk også have mange informationer om, hvad der er foregået. Alene bare i din menighed der, du har været i. Ja, tænk, den mand, han ved over hele Danmark, i hver eneste menighed med gode og dårlige ældste og skærmysler og nogen, der beskytter pædofilisager. Det er en stor byrde at bære på sine skuldre og stadigvæk se glad og smilende ud, og vi glæder os til paradiset. Jeg tror, man fortrænger det. Ja, det er ikke det, man ser. Man ved jo, at i den nye verden, der vil det hele blive rettet. Ja. Altså, jeg kan ikke lade være at tænke på, jeg var varmemester på et tidspunkt for Dansk Almindeligt Boligselskab, og et år, der fik vi i kontrakten, lavede det sådan, at de måtte tage en vis procentdel og sætte ind på en opsparing
til en pension. Mm. Vi skulle ikke selv betale noget. Mm-hmm. Det var noget, det var, men jeg vidste, at jeg ville aldrig få brug for den pension. Ja. Fordi den nye mand ville komme. Så jeg smed bare den her kontrakt ud. Den nye verden. Det er lige rundt om hjørnet. Og så, så gik der 3 måneder, så fik jeg brev fra... Nej, så ringede sekretæren i DRB til mig, så siger hun så, vi har 700 varmemestre i DRB, og du er den eneste, der ikke har sendt den der tilbage med underskrift på. Jeg vil godt have, at du sender den her inden for den nærmeste dag. Jamen, jeg har smidt den ud, siger jeg så. Nå, hvorfor det? Jamen, fordi jeg ved, jeg får aldrig brug for det. Den nye verden kommer jo, og, okay. Og hvad, det, jeg får aldrig nogensinde brug for det. Og jeg forkyndte så for i en times tid, vel? Og så derfor, så siger hun så til mig, ved du hvad, Peter, nu sender jeg den til dig en gang til, og du skriver under. Det koster dig ikke en bøjet femmer. Ja. Du skriver under på det der, og hvad hedder det, og alt det andet, det er jo lige meget, det koster dig ikke noget. Så jeg fik jo så min pension der. Peter, var du ikke bare heldig, at der var en, der kunne se lidt mere logisk opfra? Jo, det er rigtigt. Men det er jo uhyggeligt, hvad det kan få folk til, den her med lige rundt om hjørnet. Altså, det er uhyggeligt, at folk kan give afkald på ja, pensioner og ikke melde deres børn ind i skoler, og hvad vil jeg, fordi der var jo eksempler på nogen, der i 1975 ikke betalte skat. Ja, det var det. Det var der ingen grund til. Og Andreas kunne jo aldrig have været i skole, jo. Men Peter, nu skal vi til at runde af. Ja. Altså, det du sagde tidligere, det var jo noget med omkring, at du har aldrig haft det så godt, som da du var Jehovas vidner. Nej, det er rigtigt. Men havde du det ikke bare godt, fordi det er en illusion, du har været i? Jo, det kan man sige, men altså, det er jo... Hvis man skal nyde livet, så vi bliver jo alle, altså du kan jo få folk til at tro på hvad som helst, ikke? Mm. Og det der kan ærge mig i dag, det er jo bare at det var løgn. Mm. Ikke? Og jeg kan ikke jeg vil ønske at kunne hoppe tilbage og blive Jehova-jomfru igen, ikke? Og ikke vide af det. Ja, det har jeg også haft. Fordi det man havde det jo godt. Ja. Fællesskabet og vennerne og alt det der, det er væk. Og det er jo lidt. Det er det. Så min kone bliver godt nok ked af, når jeg siger det, men jeg siger gerne, at jeg var mere lykkelig, da jeg var i Jerusalem, end jeg er i dag. Mm. For i dag skal jeg dø. Ikke? Nå, det skræmmer dig lidt. Nej, det skræmmer mig ikke. Skidt med det. Der er kommet andre boller på solen, om jeg så. Hvor gammel er du egentlig, Peter? Jeg er 71. Så, men er det noget, hvor du tænker, at altså, du frygter døden? Nej. Slet ikke. Jeg kan fortælle dig, at det var det, vi talte om, inden vi startede, at min nye kone og jeg, vi lå her om natten og fortalte hinanden historie om, hvordan vores liv havde været. Ikke? Og så en morgen, vi vågner, så i et splitsekund ser jeg ligesom et syn. Og det er jo fuldstændig i modstrid med alt, hvad jeg har lært som jordmorsviden, ikke? Jeg ser, at Lene, hedder min nye kone, og jeg, vi sidder et sted i Limbus. Og jeg siger til Lene, når nu du kommer ned på jorden, så starter du en sangklub. Og så kommer jeg og henter dig der. Okay. Og for 25 år siden, der startede Lene Visens Venner. Og jeg møder hende så nede i Visens Venner, og nu har de nedlagt klubben i i Nykøbing. Nej, okay. Ja, men Lene kender nok Udo Seik, som jeg kender. Det er jeg sikker på. Der har været med. Udo Seik, det skal jeg huske. Ja, det skal nu i hvert fald blive optaget, så det kan spørge Lene, om hun kan huske Udo. Udo ja. Og Kirsten, ja, ja. Og så blev de så skilt. Ej, Peter, nu sidder jeg og tænker på, er det passende at stille det spørgsmål? Og så tænker jeg, nej, det er det nok ikke. Så det vil jeg ikke spørge om det, jeg havde. Sådan noget skal man ikke sige. Så. Nej, det ved jeg godt, det er ikke smart. Det er ren manipulation. Ja, det er. Nej, men jeg sidder og tænker på, at du har kun haft 2 kvinder i dit liv. Du har haft Sonja og Lene. Ja. Og Sonja elsker du også højt på jorden. Ja. Men altså, hvis du har det der syn med Lene, hvad så med Sonja? Hvad vil du gøre, hvis du nu altså, troede, at man lever videre? Og så har du de her 2 kvinder, der er begge 2 er fantastiske. Men du skal kun vælge en af dem. Altså,
Er det upassende at spørge om? Nej. Nå, okay, slet vi så siger det bare lidt til. Altså, jeg vil jo vælge dem begge to. Altså, de er jo, hvad kalder man det, de passer sammen. De komplementerer hinanden? Ja, netop lige, det er jo lige det, jeg mangler. Men hvad nu, hvis de så ikke vil kunne sammen? Du skal vælge en af dem. Altså, jeg ved, de vil kunne sammen. Nå, det vil de. De vil godt acceptere, ja, at du har, ja, jeg har dem et lille harem. Ja. Men altså, man kan så sige, jeg ved ikke, om det er det Paulus, der siger det, at det er Jesus, der siger, at der giver man ikke til ægte, man tager ikke til ægte i åndelig verden. Det er rigtigt, ja. Det er rigtigt. Så der er slet ikke noget... Der er ikke nogen køn. Altså, englene kan heller ikke få børn, de er kønsløse. Ikke? Ja, det er rigtigt. Så den har du klaret meget godt, det der. Så fik jeg da lige sådan et svar på det. Ja. Nå, men det er mange gange, når man sidder og snakker, så kommer der nogle tanker ind, og nogen fortæller noget, hvor man ligesom tænker, ja, lidt videre det er klart, derfra. Det er klart. Ja. Det er, som Bibelen siger, jern skærper jern, det ene menneske skærper det andet. Det er rigtigt. Selv sammen Bibel, der også bliver omtalt af Jehovas vidner som et tveægget svær. Ja. Altså, jeg må nok sige, at den podcast, der handler om Bibelen, den ødelagde mit liv. Undskyld. Og det skynder jeg mig igen at sige, det siger jeg også i indledningen der, jeg er jo ikke ude på at ødelægge folks tro, men jeg går ud fra, hvad der har hjulpet mig til at kunne løsrive mig af Jehovas vidners tankegang. Ikke? Og den er meget, du skal tro 100% på det, der står i Bibelen. Også Noahs ark-historien. Peter, det har jo været fantastisk at have dig her i podcasten. Jeg synes også, det har været dejligt. Har det det? Ja. Det har ikke været en skuffelse for dig? Nej, bestemt. Igen så jeg manipulerer, fordi så håber jeg, at du så siger, nej, tværtimod. Du ved godt, det der skat ser tyk ud i de her bukser der. Nej, det gør du. Altså, man vil bare bekræfte sig. Ja. Men ja, i hvert fald, og du skal selvfølgelig vide, ligesom alle andre, hvis nu hører du podcasten igennem, ja, og inden jeg sender det ud, så skal du have lov til at sige, at det der skal klippes ud. For eksempel mit spørgsmål før. Ja. Hvis du synes det. Ja. Ej, det har været dejligt. Det har været dejligt, at du skulle overveje at blive lydbogsoplæser, Peter. Det skal ikke, du siger det, fordi det har Ole Stue sagt i mange år. Peter, når jeg hører din stemme, så falder jeg helt til ro. Vil du hermed ikke lige sende en hilsen til Ole Stue, som hører det her, Peter? Kære Ole, hvis du hører det her, så skal du vide, at du har betydet meget for mig. Det var godt sagt. Det var godt sagt. Og jeg er sikker på, at han sidder og tænker, likewise. Lige vise, som de siger på godt gammeldags dansk. Ja. Tusind tak, fordi du var med i podcasten, Peter. Ja, selv tak. Fordi jeg måtte være med. Altid.